Der gik lige en sky for solen, ligesom øh, som, øh, den start. Det er, synes jeg er helt forkert. Tror du, det er et øh, budskab fra universet? Det er det, som jeg tænker på, men det kan ikke lade sig gøre. Jeg kan fortælle dig, hvorfor. Hvorfor? I dag er en speciel dag. Mm -hmm. Æh, det er vores program nummer 24. Ja. Datoen i dag er den 24. Nej, hvor flot. I året 24. Perfekt. Det synes jeg er smukt. Så, så, Går du op øh, i sådan noget numerologi og den slags? Øh, det kommer vi til senere faktisk i dagens... Okay, øh. Men nej, øh, det gør jeg absolut ikke. Faktisk så er jeg nok den mest kedelige, hvad angår sådan noget med, at man skal have hjælp udefra af kosmos og... Kosmos, øh, det ved jeg ikke, hvad det hedder. Men af tilfældet af af stjernerne og sådan øh, ja. jeg, jeg, jeg tror på intet af den slags. Universet er ligeglad med os. Jeg tror, universet bare passer sig selv, og så får vi lov til at være gæster i det. Ja. Men hvad hedder det? Øh, øh, hvis man skal gør sig til over for The Ladies. Ja. Så er det altså en god idé at have en lille smule spiritualitet. Ja, ja, i sig. Ja, det siger det du kan... kun, fordi du er vægt. Ja. <laughs> det du, får, du får simpelthen det første trut. Har vi trut, Jacob, til... Uh til, til dig, Lars, allerede inden vi er i gang, fordi det var en god joke. Det var simpelthen, uh, det var jeg dygtigt. Jeg så en fin klip, <laughs> men... Uh, <laughs> Jeg så en fin klip med en amerikaner, som gik i kød på astrologi, ikke? Amerikansk komiker. der ja. Altså han så lidt, for, øh, folk der tror på astrologi. Um, og øh, så siger han så, er der nogen herinde? Og så er der en, der siger, så skal den gætte mit stjernetegn. Der siger hun, jeg kan ikke engang huske, hvad tegnet er. Det er sådan lidt, du er tvivling. Tvilling? Så siger han så, nej, jeg er ikke. Nej, jeg er ikke det, Undskyld, men tak skal du have øh, Du får 11 gæt mere <laughs> og, og så gætter hun på et eller andet Og så siger han så, Nej, jeg er heller ikke Så siger han Jeg er jomfru Og så råber den samme kvinde I knew it Så siger han så Det er løgn <laughs> altså, det er bare så skænt, det der. Selv det tredje bud er forkert Det er virkelig ja. Ja, men jeg ved, at Det er sjovt ikke... at sige I knew it Om noget man ikke vidste Jo beviseligt det er Ja, men det er, der, der, er et eller andet med, at nogle gange så tænker man, jamen det kan jo godt være, at man kan bruge. Det, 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 er jo faktisk så er det helt tilbage til vores gamle snak om religion. Hvis det hjælper nogen, at blive løftet af en tro på et eller andet, så er det jo fint jo. Men, ja. men jeg er godt nok blot det for det. Ja. Vi har, øh, er i gang, som sagt, med vores øh, 24. udgave af den vidunderlige podcast, som hedder Elefanten i rummet. ja, ja. Øh, Vi har jo øh, et udgivelsesprogram med den her podcast, der er lidt som en kvindes øh, hormoncyklus tæt på overgangsalderen. Lidt uregelmæssigt, men, men stadigvæk med nogle intervaller. Som, som giver lidt mening i det store billede. Ikke? Yes. Det er ikke en gang om ugen, det er ikke på en bestemt ugedag. Nogle gange springer den over, who knows, og på et eller andet tidspunkt, Andreas, så stopper det helt. Det er, det er ja. rigtigt, men lad os for det første ikke håbe, det bliver, øh, hvis nu tænker du på overgangsalderen, lad os håbe, det stopper, Men la, la, at, at vi stopper en dag. Selvfølgelig gør vi det, men jeg tror, jeg, jeg vælger bare, fordi jeg tror mere på det overnaturlige, på, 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 på stjernerne, sol og måne. Mm. Der tænker jeg, at det er jo simpelthen fordi, at vi Helt tiden siger til os selv, lad os hvornår kan vi lave den næste udsendelse. Mm. Og så første gang, vi har tid til det, så gør vi det. I stedet for, at det er et arbejde, vi siger, at vi skal mødes mandag klokken 10 og lave en podcast. Det er al lyst, der driver det yeah. her. Jeg synes, du og jeg, ikke? vi skal lave en pagt lige nu. Okay. At, øh, at den æres, der lever længst, fortsætter podcasten efter den anden stød. Men så kan vi omdøbe den øh, fra elefanten i rummet til ånden i glasset. Og så, og så sidder man bare alene med glasset, der er ja. ikke den der flere fingre på, der er bare, Andreas, hvad prøver du? Jeg regner med, at jeg lever længst. Ja. Andreas, hvad, det er, fordi du arbejder hårdt. Hvad er, <laughs> fordi Fordi jeg er gammel og slidt og skaldet. Lad os se det i øjnene. Jamen, det er jo det, alle tror. Alle tror, de lever længst. Er det ikke rigtigt? Jo, alle jo, tror, de lever jo. længst. Når man bliver gift, og man siger til døden og skiller, så tænker man jo aldrig nogensinde... Nej, der tror jeg faktisk, at man tænker, at jeg dør først. Ja. Det er ikke rigtigt, når man bliver gift, så er det, at jeg dør først. Det bliver ikke mig, der bliver ked af det. Nej, nej, nej men, det bliver fedt. Du er der til det sidste. Det er dig, der kommer til at være alene og 72 og er nødt til at finde nogen, der er god til at spille vist på plejehjem, eller gider at være kæreste med dig. <laughs> og hvor du ikke rigtig kan tunge længere, for det kan være, du får hans tænder i munden, når du går i gang. ikke? Altså. Men er jeg, at boble bliver gamle og sådan noget, så tror jeg, at jeg, at jeg kan ikke fortsætte uden dig. For den eneste, der vi kunne erstatte dig, det er Holger Bæk Nielsen og, og, og det går han han dør før dig det du tror sprækket, jeg. Du har godt en det vil være en opgradering og han taler også meget. Det er faktisk <laughs> rigtigt. Der er to bud. Nå. Øh, øh, det er jo faktisk det som Lasse og jeg lige har har udsat hinanden for. Det er faktisk en award, det, som hedder øh, øh, og det og du, er sådan roasting. er og du og øh, du er jo du er aktuel i det roasting program øh, på øh, på Prime. Tænker du på Roasted verdens sjoveste ferie? Yes. Og hvad hedder det? du er jo faktisk aktuelt i alle mulige sammenhæng. Så er du vært for, øh, for tv-programmer, så har du skattegæld, så har du roasted, og så er du det ene og det andet. Altså, du ja. er jo en stor tablet. Så, er, så, er jeg, så er jeg med i Jeopardy, som jeg vandt. Ja. Øh, men på en meget irriterende måde, fordi det sidste program, der bliver jeg så nervøs, at jeg simpelthen ikke kan stoppe duksen længere, der har lyst til at tilføje ekstra viden. Og Nå. sådan noget. Tænker, nu fejrer vi paratviden, og jeg kan ikke stoppe mig selv, mens jeg står og tænker, det er der ikke nogen, der kan lide det her. Du kan ikke engang selv lide det. Hvorfor gør du det hele tiden? Ja. Altså, men det kunne jeg ikke stoppe med. Men du er bare dig selv. Og det grund at jeg siger det, hvem er Carl Løv? Lewis, i øh, også kendt for dansk underholdningsprogram, fordi han troede, han skulle være reggae-sanger, efter han kom ud af skabet og havde stoppet sin karriere. Sådan noget, ikke? Hvor ja. man tænker, hold din fede kæft og spørg til den næste kategori. Man. Carl Lewis? Kan du ikke huske Carl Lewis? En dansk Carl Lewis? Øh, øh, sprinteren? Ja, det er det, jeg mener. Ja. Men, nå, okay, det var nå, han var ikke dansk. Han medvirkede i sådan et dansk underholdningsprogram, for man kunne ikke sige nej, det var jo Carl Lewis, verdens hurtigste no. mand. Men Carl Lewis var efter sin sportskarriere kommet ud af skabet og sagt, jeg er en af de der elitesportsfolk, som hele tiden har altså, været klar over, at jeg var homoseksuel, men det der gav de plads til elitesport i 80'erne, så det fik han ikke rigtig sagt højt, før efter han var færdig med sin nej. karriere. Men dejligt, at han fik gjort det. Og så besluttede han så også for, hvad vil jeg gerne bruge resten af mit arbejdsliv på? Jeg skal være musiker. Og så har han lavet et meget, meget dårligt reggae-nummer. Og så, og så fordi det var Carl Lewis, så var der ikke sådan noget. Nej, nej. Hvis vi skal snakke med dig, så skal det være om din atletikkarriere. Så bliver det sådan lidt okay, I guess. Så spiller vi et rigtig dårligt stykke musik med Karl Lewis. Øh, og bruger fem minutter af lørdag aften på DR på det. Og jeg kan huske, at konkret så havde de tænkt, det ville være sjovt, hvis vi lavede sådan et, du ved, håndholdt kamera, der følger ham tilbage ind i studiet, men han starter nummeret ude på gangen i tv-byen. Og der står Carl Lewis helt alene og danser til sit reggae-nummer, mens han lipsænker og går efter kameraet ind i studiet, og så åbenbart han så over for publikum ligesom. Og det er noget af det dårligste tv, jeg nogensinde har set. Men det, det, og, der, og der blev ikke snakket særlig meget om, men, hey, hvordan er det at være så hurtigt til at løbe. Du løber hurtigt. Men hvis man er, er så dygtig som Carl Lewis til, til forskellige at atletiske grene, ikke? Så har man fandme også så har man sparet op til at sige, og oh, nu vil jeg gerne swing reggae. Hvad, det det er egentlig, det kommer vi også til at snakke lidt om. Det der med at være virkelig dygtig til én ting, men så stadigvæk gerne også ville noget andet og måske ville det mere, når du er blevet en af de bedste, ikke? Mm. Altså det er så, når du har toppet et sted, så er det alle filmstjerner vil gerne være rockstjerner, alle rockstjerner vil gerne være komikere, alle komikere vil gerne være filmstjerner, eller hvordan er det der? Jo, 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 altså, det forstår jeg godt, men, men, men i, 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 mit katalog, for jeg har jo også været på den der, altså mm. jeg, jeg er jo, du og jeg, vi er, er kendt for at være sjove, ja. underholder, stepdansk Ja, ja. Lige pludselig har vi lyst til at udtale os om politik, fordi det interesserer os. Ja. Men det gjorde det, før vi blev klovne, der stepdansede. Jeg har lavet en, en CD med musik, men hvad folk ikke ved, det er, at 10 år før jeg overhovedet fik lov til at stå på en scene og sige noget sjovt, der var jeg værtshusmusiker, mm. spillede jeg rock, og, og, og den her ting med at gøre de ting, som man... Lige så der et eller andet, der fanger dig. Så er jeg kendt for at pauger Du er kendt for at, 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 at være en god værte, at sige jokes og vide ting osv. Men det ændrer ikke på det faktum, at der er så meget andet i os, som vi har lyst til. For det, vi egentlig har lyst til, Lasse, det er at udkomme. Det er at blive set. Ja, men du kan sige, for at blive hvem set. For er. Men for nogle kvaliteter, der... Jakob, stop. Han er irriterende i dag. Jeg kan mærke, Nej, det er... Ja. Nej, undskyld. Jeg, lyder, jeg ved godt, jeg lyder, som om jeg er sarkastisk, men jeg mener, det, er jo faktisk alvorligt samtidig. Det er, at man stiller sig op på en scene, og for at få opmærksomhed, så skal man performe inden for en bestemt genre. Og så kommer der et tidspunkt undervejs, hvor det er, det er Jim Carrey om igen, ikke? Det er sådan et, okay, ja, jeg ved det godt. Jeg kan lave sjove ansigter, og jeg er pisse underholdende, og det var jeg op gennem 90'erne. Men nu vil jeg gerne anerkendes for min spiritualitet. Altså, ja. du ved. Jamen, jeg, jeg, jeg synes, jeg ser det faktisk ikke, fordi jeg ser det på dem. Jeg kan kun tale for mig selv, og det handler om... Eller, i Jim Carrey's tilfælde, han vil slet ikke anerkendes, det er faktisk nej, ikke nej, men ender. uanset hvad jeg laver, ja. så vil jeg gerne have det udkommet. Jeg spiller med mit gammelmands rockorkester, ikke? Og jeg har hele tiden sagt, jeg laver det, som jeg har lyst til. Ja. Hvis jeg kan fylde Aarhus Musikhus tre gange, så er det det. Ja. Hvis jeg kan fylde en telefonbolg, i tørre to gange, ja. eller en gang, så er det det. Ja. Men jeg gør, hvad jeg har lyst til. Jeg Der fik ikke du først beskrevet din karriere som min dag. Ja. Det var egentlig meget flot. <laughs> jo, I men, wish. Du, men, du gid, men du gider ikke... Du gider ikke danse gå, for det. Jeg gider ikke put med det, og jeg gider ikke gøre noget, som jeg ikke har lyst til, fordi jeg ved, at det giver større billetsalg. Og jeg gider heller ikke lave noget i min fritid, som, som ikke har det formål at skulle udkomme. Fordi alt det, bortset fra, fra havearbejde, der, der er det at invitere folk ind, eller, eller madlavning og så Men når jeg laver noget, som har noget at gøre med noget kreativt eller noget øh, kunstnerisk, så har jeg lyst til, at det skal udkomme for mm. dem, som har lyst til at se det. En af de ting, jeg har citeret mig selv for igen og igen de sidste 20 år, sikkert også sagt det her i podcasten, det er... Folk snakker om den laveste fællesnævner, som om den er problemet. Det er det ikke. Det er leflen for den laveste fællesnævner, mm. der er problemet. Mm. Det det. Du, du vil ikke lefle, men den laveste fællesnævner er ikke noget problem. Mm. Hvor, hvorfor skulle du ikke være interesseret i at reducere bryggen til et reneste udtryk? Mm. Hvorfor skulle du ikke være interesseret i at gøre dit budskab forståeligt for så mange som muligt? Det er ikke et problem. Problemet er, hvis budskabet bliver vredet, så det er nok det her, I gerne vil høre. Og apropos det, hvad skal vi snakke om i dag? <laughs> Reddet der Lasse på målstregen. Vi har et rigtig godt... Det kommer om det her roasting. Jeg ved, at der er en af historierne, der passer til. En, en af, af, af historierne af roasting, og det er simpelthen, at, at jeg har kaldt det avisernes stabilisering, øh, øh, journalistikens nye ansigt. Og det er simpelthen en, et par artikler, jeg har fundet i Berlingske, som jeg jo læser, og det ved jeg, du også gør, men mm. du læser lidt mere bredt end jeg, og alt muligt andet også. Og det er, er øh, en artikel om, om den roast, der var af Tom Brady på Netflix for ja, nylig, ja. og, og, og så videre. De har overtaget det gamle Comedy Central-format, hvor en kendt person bliver roasted af komikere og kollegaer, og typisk faktisk folk, der ikke kender dem personligt, hvilket ja. jeg synes er mærkeligt. Ja, og der er bare sådan en, en du ved, hvor, hvor, hvor skete der virkelig det? Blev det sagt lige sagt? Oh my god, altså de der, de der du ved, sådan chokbegreber, sh eller, yeah. eller you will not believe, yeah. sniger sig mere og mere ind i journalistik, også på et plan, hvor, hvor, hvor jeg synes, det ikke burde være der, hvor jeg, ja. jeg, jeg har brug for fakta. Der er et andet eksempel øh, med, øh, med en artikel omkring øh, TV2's forbud mod at vise øh, fodboldlandsholdets la kampe til øh, på skærme og fælles arrangementer. Og -arrangementer ja. Men det vender vi tilbage til, det, det er en af emnerne. Det. Ja, et andet emne, det har jeg kaldt Havets og børnenes og, og arbejdernes minister, ministre, som er det her med, at, at minister melder ud, nu vil jeg være minister for det, nu vil jeg ja. kæmpe sundhed for det, indtil de finder ud af, at det kan de ikke leve op til. Ja. Og grunden til, at de ikke kan leve op til det, det er sandsynligvis pres for de mennesker, som i sin tid fik dem til at sige, at nu vil de være for det og det og ja, ja. det. Fordi det er de aldrig er... godt nok. For det første det er det godt nok, for det andet, de mennesker, som gerne vil have det, de vil ikke betale prisen for at få det. Det er også en del af det. Øh, øh, ikke, nogen er jo. Nogen, I hvert fald, hvis du spørger dem, og også efter deres handlinger. Nogen har det sådan. Der er ikke noget, jeg ikke vil gøre. Men de fleste vil ikke. De fleste, der siger, at det lyder dejligt, så viser det sig, at den underliggende politik den bryder mig faktisk ikke. Nej. Meget. Men det er ja, børnenes minister. Når, okay, inden ved det tvangsfjernelser og ulovlige sagsadministrer? Sag, okay, venlige, er ulovlig, og nogle gange så fjerner de børn fra forældre, som aldrig nogensinde skulle have mistet deres børn. Nå, det var jeg ikke klar over at lå i børnenes minister. For det var jeg ikke med på, Nej. den slags. Nå, det kan vi vende tilbage til. Ja, præcis. Og også for lige at sige, at dem, som, som, som er villige til at gå hele vejen for at opnå et eller andet, ja. De stemmer ikke på regeringsbærende partier, de stemmer på øh, øh, ja. eller, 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 eller ja, der, ikke? Ja, tak det sidste emne hedder øh, Alter Alternative für SS <laughs> det er en fantastisk historie om rører i den øh, ultranationalkonservative blok i øh, i øh, i Bruxelles fordi at at for Alternative für Deutschland øh, som hedder Maximilian Krah... <laughs> det kommer det, ikke bag på nogen nej, han, er, han, er, han har udtalt at det er jo ikke bare fordi man havde en SS uniform på så om man ikke nødvendigvis forbryder og det er, det, det er sådan, øh, Marine Le Pen øh, har, har og, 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 nu også Vistisen, har, har ligesom at reagere på det. Så de er blevet smidt ud af den, af den, gruppe. Og det er bare interessant. Så de det er blevet smidt ud, eller Maximilian er? Ja. Maximilian er blevet smidt ud af det. Jamen, af jeg har ikke fuldt med, kan nej, jeg godt Nej, nej, det, nej, men det er heller ikke, fordi jeg ja, har. Men så ved jeg lidt mere. For en gang skyld har vi et program, hvor der er et af emnerne, hvor jeg ved en lille smule mere om Lasse. Om ikke andet, så i hvert fald paratviden. Det det bliver fantastisk. Spil en jingle for os, Jacob, og så lad os komme i gang med The Carousel. Det tog 13 minutter den her gang. Det er fint. det tror jeg Og faktisk så kaster vi os lige ud i det, som Andreas ved en helvedes masse om. Den flotte fyr her på billedet, som ikke ligner en neonazist, hedder Maximilian Kra. Og han er, er spidskandidat for Alternativ for Deutschland, som forventes at få et fantastisk valg til Europaparlamentet. Ja, men det, det sker jo nogle gange, når øh, et paradigmeskifte rammer et land, hvor man har måske... Øh, haft traumer. Ja, ikke bare haft traumer, men måske også har oplevet, at nogle synspunkter var øh, ikke så longfælge i ja. debatten. Stuerene bliver jeg aldrig, osv. Mm. Øhm, det, det er jo sket for svært, kan man sige der har jo også været et højrefløjsparti, som lige pludselig har fået enormt meget medvind. Og det føles som om, det nogle gange er, om ikke andet, en midlertidig korrektion. Mm. Efter en periode, hvor måske Angela Merkel har været ude og sige, ah, den klarer vi. Mm. Det prøver jeg, det har vi plads til, det skal vi nok klare. Ja. Det bliver fint, ikke? Ja, ja men, men, men sandheden er her omkring det her, at der er selvfølgelig det umiddelbare i det, at man tænker, øh, alting er jo at forme sig, ja. right? Marine Le Pen i Frankrig øh, har sagt, det, den kommentar kan jeg simpelthen ikke så. jeg kan ikke sidde i gruppe med nogen, der har sagt det. Okay. Øh, øh, og det er jo også en vild udtalelse, at, at bare fordi man har, havde en SS-uniform på, alle mænd i SS-uniformer var ikke nødvendigvis kriminelle. Skal vi lige starte med sådan den, den lille faktaboks? I, i EU-parlamentet, der sidder øh, valgte parlamentarikere fra forskellige lande, mm -hmm. grupperet, efter nogle lidt mere overordnede overskrifter. Det betyder, exactly. at hvor det allerede er sådan, at hvis man for eksempel sidder i sit landsparlament i Danmark i Folketinget øh, for et bestemt parti, så kan man sagtens sidde der sammen med partifælder, hvor man ikke er 100% enig om alt. Det bliver endnu mere udtalt i Europaparlamentet, og det er blandt andet noget, som nogle af kandidaterne bruger i forbindelse med den i gang igangværende valgkamp til Europaparlamentet. Så angriber de ligesom på punktet, øh, hvis øh, du bliver stemt ind, så kommer du jo til at sidde sammen med dem her, og der er nogle af de andre, der mener det her, og du kommer jo til at stemme på samme måde. Så man skal bare vide, at en stemme på Andreas er en stemme imod fri abort ja. eller noget eller andet. Ikke? Ja. Øhm, og det er jo ikke nødvendigvis altid sandt, at det er det, der er konsekvensen. Mm. Men det, at man sidder i de her konkrete grupper, som for eksempel den nationalkonservative gruppe, betyder lige pludselig, på tværs af grænser, så hæfter man solidarisk for rigtig mange mennesker. Altså, du ved, så kan man jo være... Jamen, det er det. Ja. Og, og, og der er det, hun er så, har så... Med, Marine Le Pen har så sagt, det kan jeg ikke have siddende på mig. Og det er fordi, at hun rent faktisk er så tæt på at være regeringsduelig, som man næsten kom. Altså, i Frankrig er hun ikke et protestparti. Ikke mere. Nej, i nej, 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 det er jo klart. Men, For National men blev, betragtet som helt ekstrem på et tidspunkt. <laughs> ikke? Og var det sikkert også. Yeah, yeah. Og er det sikkert stadigvæk på mange yeah, punkter. Yeah. Men lige pludselig så, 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 bliver tingene så, går fra at være ekstreme til at være, være øh, mainstream. Og, og det, som, som, som jeg måske har med det her, det er lidt den samme debat, som, som går over alt muligt andet. For eksempel det, at hvis du vil støtte Pride-paraden, så du også, du skal du også, skal ligesom tage så meget ind, der hedder, så, og derfor støtter jeg også Hamas, og derfor støtter jeg palæstinensernes kamp, og derfor støtter jeg, øh, øh, du ved, dit datten. Som når Greta Thunberg tager stilling i palæstina-Israel-konflikten under overskriften, det er også kampen for klimaretfærdighed. Ja. Altså, du ved ikke Det er noget tåler, til... at man går det så meget efter i søvnene. Nej, det hedder med altså. mig en tilnærmelse. Jeg støtter selvfølgelig den palæstinensiske side, fordi jeg er queer, og det er det, man gør. Ja. Hvor jeg ikke kan lade være med at tænke, men der er en Pride-parade i Tel Aviv. Prøv at lave den i Rafah. Det ja. tror jeg ikke, det kommer til at gå lige så godt. Nej. Men, men, og det, at det er, at det, er at det der med, at øh, også når jeg siger, eller du og jeg udtaler os om et eller andet, det er det jeg sgu egentlig enig med. for eksempel, vi kom til tidligere dag... Nu Må jeg godt have lov til at sige A, uden at sige B? Ja, præcis. Det er to forskellige bogstaver. Præcis. I tidligere dag, da vi, da, vi, da vi, talte ind den her, vi gik i gang med optagelse, kom vi til at tale om, om Jordan B. Peterson, som vi begge to har, har, har set meget. Ikke? Ja, altså... Jeg, Og nu kommer jeg til at tage alle forbeholdene, ikke? Det er den kanadiske øh, psykologiprofessor, som ja. er meget omstridt, og som jeg synes ærligt talt, og det har han selv forudsagt, ville blive et problem, har lavet sit temperamentløb voldsomt af med sig i løbet af de senere år. Men når han taler om det han ved noget om om psykologi, så synes jeg det er svært at sætte en finger på hvad han snakker om. Præcis. Og så du ved, så er det, det med at han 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 har en datter som er syg, og, og derfor spiser, kun spiser kød med med lidt salt på og drikker vand. Og det samme gør og, og han. Det til. har han så selv øh, adopteret. Og han har været igennem noget afvinding for noget smertestillende medicin og været nærmest i medicinsk koma i Rusland eller sådan og som noget. Så det, er det er sådan, var han Rusland, og, og, og så var ja. hans kone ved at dø af kræft. Og hans kone er så blevet helbredt mirakuløst, og tilfældigvis er hans kone ekstrem kristen, meget religiøs. Ja. Og han er så hoppet med på, at det er sgu nok Gud, der har held. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, ja. Han er... det vil sige, at lige pludselig står vi i en situation, hvor du simpelthen ikke kan tage mand alvorligt, fordi han, han, omfatter, omfavner en masse ting. Det illustrerede jeg jo faktisk lige ved at sige, når han snakker om det, I, han er oprindeligt er ja. uddannet til at vide ja. om og har forsket i, ja. så, så synes jeg, det er svært at sætte en finger på hans faglige viden. Men jeg har ikke travlt med at sige, oh my god, den mand kan ikke tage fejl i noget som helst overhovedet. Jeg er uenig med ham i masser af ting. Mm. Ikke mindst i hans, du ved, i, i hans nyere formidlingsstil, kan man sige, ja? Og det betyder bare, at, at nu, nu, er det lige den her sag om, at Alternative for Deutschland lige pludselig siger et eller andet, og det har vi jo oplevet 120 gange, at vi føler os øh, sammenkædet eller allieret med nogle mennesker, som vi siger, jamen vi er sammen i den her forestilling, vi er sammen i det her projekt, vi er mm. sammen i den her meningsdannelse, vi er sammen i et eller andet. Og lige pludselig er der en eller anden i gruppen, som siger noget, hvor man tænker, undskyld Paul, mm. Det kan, jeg kan simpelthen ikke. Jeg kan simpelthen ikke blive se sammen med dig mere, fordi at, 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 at det er der. Og sådan er det jo bare. Og måske skal der være noget lidt videre rammer for for individualismen. Du ved, vi har partisystem, og, og den det, det næste jeg vil sige den forbindelse der jeg læste i en artikel i morges, at den coach der hedder Kim Boye, som så er blevet lige pludselig oprådet til at være fodboldagent. Det tror jeg altså ikke han er. Jeg tror bare at han er fodboldcoach, mm. altså mental coach for fodboldspillere. Ja. Det er også lige meget han går nu sammen med ham, der hedder Lars Bøje Mathisen, om at lave et nyt parti. Det vil sige, at Kim Bøje skal simpelthen være en del af Lars Bøje Mathisens nye parti. Så og Kim Bøje er jo sådan... Bøje-demokraterne. Jeg skulle lige til at sige. Det, eneste, ja. det, det er bare jokes omkring, at... at, De uh, hedder den cirka det samme. Ja, i stedet for... Hej, hej Hej, hej Bøje. Øh, hvor ja, er det og så, og, Kai. og så skal du pludselig tage afstand fra alt andet, han laver, fordi han jeg har lige så politisk med og nogen og nogen. Og Den tredje, det er Kaja Hej, Kaja. Hej, bøj. Du er kun lige kommet i gang. Hvorfor gik du med Kaja Bryl, når der er så mange, der bare hedder Kaj? Du kunne bare være gået med Kaj. Hvor den mest kendte Kaj ja, er. Jeg kunne godt. Okay. Okay. Nej. Ja, så han udbetaler sig jo meget om sådan ting og Så videre. Han, altså, det, jeg skal slet ikke gå ind i det. Det er mere det, du ved, så er ligesom meget hårdt stemplet som sådan en. Altså, der var, sandheden er, at, at, at Kai, med, at Kai Mathisen, ham med, med, med æberne, nej, Lars Boy Mathisen, han var, synes jeg, sked så langt forbi lukket med mange sammenhæng, endda ikke ved det faktum, at der var fire ting, han sagde, og jeg tænkte, det har du ret i. Mm. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Men du ved, det med at gå sammen og sige, skal vi to ikke ligesom blive enige om, at nu er vi enige om alting, det kan ikke lade sig gøre mere. Nej, nej. Det er latterligt, og derfor er hele ideen med partier, må, må, må folk enten stå fast på det, man siger, at politik er diplomatisk kunst, der er vi ved at være et sted, hvor vi er så forkælet så det går ikke, nu skal vi tilbage til ideologier, Lasse? Det er det, jeg spørger om. Øhm, jeg, og så stå fast på dem. Jamen, ja, jeg, jeg, har jo, jeg har jo taget en definition på, hvad en ideolog er til mig, som jeg synes er meget rammende. En ideolog er en person, som ikke selv er i stand til at formulere et argument, der kunne bruge overbevise dem om at skifte holdning på grundlæggende punkter. Ikke? Mm -hmm. Det er, du ved, hvis jeg sagde til dig, at det her, det er, hvad du tror 100% på. Hvad skulle der til for at få dig til at revidere den oplevelse, de siger, intet kunne formatere og mm -hmm. skifte synspunkter? Så er du ideolog. Mm -hmm. Fordi så er det væsentligere end din kritiske sans i forhold til, hvad, hvad former dine overbevisninger. Mm -hmm. Du har bare overtaget hele manuskriptet og sagt, jeg tror på det fra A- til å. Mm -hmm. Og sådan skal det være. Mm -hmm. Og der er intet, der kan bevise det forkert. Du kan ikke falsificere mm. nogle af de synspunkter, der er holdninger har. nej øhm, ne, jeg, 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 kan jo, jeg kan jo godt lide, at der stadig vil være måske plads til at sige, at jeg er 100% O og, og det der er der nogle mennesker, der gør. Det er bare ikke så populært. Effektivt, det er ikke så politisk effektivt. Mm. Ikke set i forhold til vælgerne. At være et af de mennesker, som siger, 100% enig med dig i det det betyder ikke, at jeg synes, du er et dårligt menneske, eller at jeg ikke er enig med dig i nogle andre ting. Fordi det er ikke sådan, at fra nu af er alt, hvad du siger, fuldstændig forgiftet. Og jeg synes, at den helt overordnede ting med, hvis det der er der nogle mennesker, der gør, ikke? Det vil sige, at du ved, at hvis de vil kunne finde på at sige, hvis du er politiker. Prøv at hvis Andreas siger det, så kan man regne med, at man bare for en sikkerheds skyld, skal mene det stik modsatte, for han tager fejl i alt. Der er jo ingen mennesker, der tager fejl i alt. Mm. Og ingen mennesker, der tager, altså du ved, men, øh, men altså, altså, selv de mest ekstreme mennesker i verden du vil kunne finde en eller anden bevisning, der er ikke nødvendigvis har noget at gøre med det, som du synes fylder allermest, som vi er fuldstændig enige om. Om ikke andet bare, hvis jeg slipper den her nøgle, så vil tyngdekraften gøre den rammer bordet. Det er vi enige om. Det er, det er jo ikke sådan, at fordi jeg synes, du er en politisk idiot, så er vi ikke enige om nogle grundlæggende ting i verden. Eller for eksempel, man må ikke slå andre mennesker ihjel. Det kan du sikkert blive enig med de mest rejsesfulde mennesker i verden om. Det må du ikke gøre. Mm. Du Må ikke uprovokere at gå og stikke øh, en kniv i maven på et fremmed menneske? det er vi enige om. Jeg ved godt, det lyder banalt, men jeg tror, det kan være sundt. Jeg lavede det eksperiment for nogle år siden, og jeg lavede sådan en, du ved, hvem er den rigtige kandidat for dig-test. Ja. Det er over 10 år siden, jeg tog en af de der tests. Og, øhm, og så giver den både en, her hvem du er mest enig med, og her hvem du er mindst enig med. Og det viser at den kandidat, jeg var mest enig med, var jeg sådan noget, vurderet den her dumme algoritme, 68 procent enig med. Hvilket er ret langt fra 100 procent. Mm -hmm. Den, jeg var mindst enig med, var jeg sådan noget, 24 procent uenig med. Der, der er ikke så vanvittigt langt fra mest uenig til mindst uenig. Jeg er stadigvæk cirka en fjerdedel enige med dem, jeg er mindst enig med af alle kandidaterne stillet op mm. til et folketingsvalg. Det tror jeg er meget sundt at huske på, når man snakker med nogen. Altså når man, når man taler om politik uenigheder, det er, vi, vi er mere uenige, end vi er enige, men det betyder ikke, at vi ikke kan finde et eller andet som gør, at vi kan fortsætte samtalen. Men det handler simpelthen om... Men det er politikerne selv medvirkende til, det er deres egen skyld. Det er det. Fordi de, de, de udtaler sig så så kategorisk nogle gange. Men kan man ikke være, Lasse, kan man ikke være, være sådan en principideolog? Hvis man nu for eksempel siger, vi to, vi har snak, tit snakket om, at alle mennesker i Danmark er jo socialliberale i et eller andet omfang, og så er nogle mere liberale, og nogle er mere sociale, og nogen leder efter siger, nu vi skulle gå lidt for meget over til den sociale side, og lidt for lidt øh, til, jamen, til... ja, alle det. mennesker, der skal nok også være nogle, du ved, nogen anarkoliberalister, og nogle, altså du ved, revolutionære øh, kommunister, og trotskister og sådan noget rundt. Selvfølgelig. Er stadigvæk. Men 95% ja, men, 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 af os er, er, er 90% i hvert fald, Ja, ja, ja. Er at, no, men det som jeg mener det er Ja der er en grund til at vi er her Der er en grund til at vi har kunnet blive enige om velfærdsstaten yeah. Hvor meget skal den fylde, hvad skal den koste, hvad skal den tage sig af ja, Det er det, er, det er, vi er uenige om præcis. Ikke? Det er slet ikke fordi ja. jeg vil sige det er, hvis, hvis nu jeg sagde, det kan jeg sagtens være og jeg er, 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 Lad os finde nogle rammer inden for det Men så er der nogle ting Og der bliver vi nødt til at nævne vores felt. Ytringsfriheden for eksempel, ja. koranloven ja. Sige, Uanset hvad, hvad for en regering jeg sidder i Hvordan jeg gerne vil det Og hvordan jeg skal tilgodese erhvervsliv Og dit og datten og dytten og botten så kan vi ikke lave en koranlov i Danmark. Vi kan, ikke, vi kan ikke bøje os, for det der, det må man da kunne stå fast på i et eller andet omfang. Altså, det, det, er, jo, det er jo interessant, at der ikke har været så mange partihoppere i nogen folketingssamling, som der har været i den folketingssamling, som pudsigt nok er første gang, siden 70'erne, man har forsøgt som en regering over midten. At det øjeblik, man laver en, en regering, der ligesom skal samle synspunkter fra socialdemokratiet over til venstre, i en regering, fordi nu er vi pragmatikere, og vi er trods alt alle sammen i et eller andet omfang enige om, hvad det overordnede mål er. Der er mere, der sammen, end der skiller os ad. Mm. Så lige præcis det forsøg har ført til flere mennesker, der har tænkt, Nå, de der kompromis, jeg kan simpelthen ikke leve med. Mm. Jeg kan det, du ved, fordi det indebærer nogle beslutninger, hvor mit parti ender med at stemme imod noget, der er væsentligt for mit vedkommende. Mm. Jeg må forlade partiet, skride til et andet parti. Der er også noget andre årsager til, at nogen har hoppet parti i, i, i den folketingssamling, vi er i gang med, men stadigvæk, det, det, det er bemærkelsesværdigt, ikke? at det så ender man i en situation, hvor det at skulle stå fast på noget, og man ikke kan stemme efter sin overbevisning, selvom grundloven siger det, fordi man forventes ja. på langt de fleste områder at trykke på den knap som partiet har vedtaget. Men det er også mærkeligt, Ej, fordi det spænder ben for, hvad det er, du synes. Og der vil jeg da gerne indrømme, at hvis jeg var endt i et parti, som er pragmatisk og også har tænkt, at det bedste resultat, vi kan komme frem til, det er Koranafbrændingsloven, det skal være forbudt at afbrænde hellige skrifter, så vil jeg da også være tilbøjelig til at sige, det kan, det, det, det kan jeg ikke, det kan jeg ikke. Det er forkert. Det jeg ikke. Og jeg ved godt, det er ikke er det vigtigste, vi beskæftiger os med. Der er mange andre politiske beslutninger, der fylder meget mere. Men der er jeg nødt til at være principideolog og sige, så, så, så kan jeg ikke være medlem af med det parti. Nej, fordi nu så er vi ikke enige længere. Måske stille lidt mere frit i partilinjen nogle gange, og så videre, fordi det, som jeg mener med det her, det er, ja. jeg synes, det er en rigtig beslutning, at man siger, jeg er slet ikke enig med Dansk Folkeparti ret meget, og, og sikkert overhovedet ikke med Front National, men her bliver man nødt til at trække en streg i og altså. ja. det, det må du simpelthen ikke få lov til at sige. Ja. Og, og så øh, gå ud fra det. Ja. Fordi Mads Fuglede for eksempel, det var jo sådan noget med, med, med landbrugspolitik, fordi han kommer fra, fra landbrugsfamilier osv., så, så det kan være mange forskellige ting, som og, pisser og, og folk og Selv hvis der er fritidslandmand, som ja, det, ja. Står, Ikke? Ja. Nå, jeg har to jokes til at slutte den her af på. Ja fordi tak, så skal det må vi vi meget gerne. Ja, vi har også været i gang længe. Så. Ja, ja det ja, er ja, fint, tak. det er bare lige for, at, at, at den kom til at handle om noget lidt andet. Ja. Nå. Øh, Maximilian Kra udtaler... Udtalelse om, at ikke alle... Nej, den tager jeg lige forfra. Det må Kom, du godt. det må Den lyder sådan her. Vi klipper det ikke ud, sådan gør vi ikke. Nej, nej, den er, det er bare for lige at få den rigtig god her. Maximilian Krahs udtalelse om, at ikke alle i en SS-uniform nødvendigvis var kriminelle, skal ses i en kontekst af andre udtalelser i samme interview. De lyder som følger. Den, som fisen lugte kan, det er fisens ejermand. Kig op, jeg bor i kælderen. Kadilinolium? Nej, hjemme <laughs> hos os bor vi nyl homoseksualitet er godt, det må man bøje sig for. Og set i den kontekst, så giver Max Kranz udtalelse jo pludselig mening. <laughs> Men det, han sagde, var jo enig. den som fisen lugte kan, er ikke nødvendigvis fisens ejermand. Nogle gange kommer fisen fra en anden, end, øh, end, den, der lugter den. Ikke? Det sker nogle gange. Der er en mere. Foreningen er efterladt efter uretfærdigt behandlet SS-officer. SS den findes sikkert. Har I ekstase over Max Krans udtalelse ændret det berømte skilt over indgangen til Auschwitz? Teksten er ændret fra Arbejde Magt Frej til Wahrheit Max Krar. Oh, God. Prager. Ja. No. jeg, ja, jeg elsker min egen joke. Jamen, jeg, kan også godt lide. jeg er Danmarks største fan af min yeah. egen joke. Det er så frygteligt. Undskyld derude. Det er det, jeg bedst kan lide med dig, faktisk, tror jeg. <laughs> max Krat, det er da fedt. Det er fandme godt fundet på. Det er Andreas' sprog. Han kan være noget med ja, det. Den er krøllet. Den er, den krøllet, altså, den hjerne altså der. der. Nå, ja, så er kan blevet trukket i samråd. Ja. samråd er jo, øh, det er jo som at blive kaldt op til inspektøren. Det, det, Torske det, af det, af jeg, det er torskegilde for politikere. så bliver du sendt på kontoret. Ja. Og, og det, kan man gøre med selv minister. Så er de andre, der siger, at det er, faktisk, det, er, det er faktisk ikke tilfredsstillende, det du laver. Minister betyder tjener. Og der sidder lige at komme herover, så kan vi brokke os over, at der er en flue i havmiljøsuppen. Ja. Men Ma Ma Magnus Heunicke... Mm som jo er øh, en knivskarp retoriker. <laughs> Magnus Høinicke er en af re regeringens mest populære ministerer. Ja, det ja. har jeg aldrig forstået, men det er også lige meget. Jeg har, det, han. Han en, har du mødt ham? Han er en sød fyr. Han er så sød. Han er det rareste er menneske, der findes i hele verden. Meget, meget rart men menneske. altså, man skal også bare lige huske, at han er formand for sin egen kaffeklub og så videre. Tag ikke fejl. Han den er også magtmenneske. Her, den her mand er ja, ja. magtmenneske. Ja, ja Og, og det, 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 som der er efterhånden er med Magnus Høinicke, det er, at han, har, han kører jo, du ved, pendulfart kører man normalt mellem tre forskellige steder, ikke? Ja. Han kører pendulfart i en trekant, ikke? Ja. Mellem morgenmad, ikke? Mm. Så er folketingssalen, og så i samråd. Yeah. Fordi at han, øh, han, øh, han fucker op i, i, i det. Og det, som jeg bare vil frem til med, med, med at tage det her Hvad med... Hvad er det, der, han har fucket op i? Det forstår jeg ikke. Ja, skal vi lige... Jamen nu er det bare, at du ved, igen, igen, igen. Nu er der det og det, som ikke er overholdt Miljøloven og så videre, ja. øh, artiklen. Faktisk så har jeg ikke taget, øh, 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 taget den med sådan, øh, for, for, for det med, at han igen... Det er det der med, at han siger... Øh, gang på gang. Det, som jeg synes, der er med Magnus Højning, det er, at han siger, jeg kan jo love for, at jeg, øh, vil, øh, jeg øh, vil være havsminister. Det skal der bare ryddes op i. Det kan der ikke være to meninger om. Det skal bare bringes øh, på plads. Øh, og det er øh, nøjagtigt det, vi kæmper for. Og derfor har vi indført øh, et udvalg, som du ved, det er hele tiden med... Nu kan jeg love for. Det er fuldstændig høres, som Finn Nøjbygaard, der har lavet sin parodi på en skolelærer i sin tid. Ja. Så nu, Per, hvis, øh, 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 nu kan jeg sige til dig, hvis ikke du, nu lægger du den blyant væk. Og, øh, så for ellers næste gang, at, eller også i hvert fald næste gang, du ikke lægger den blyant væk. Det er, øh, det, det, det er den ældgamle Jan gindberg joke fra begyndelsen af hans karriere, hvor han snakker okay. om kustoder på museer, der okay. går rundt i uniformer, men ikke har nogen sanktionsmidler. Ja. Og, og det værste, de kan slippe af sted med, det er stop, eller jeg siger stop igen. <laughs> ja, ja. Så, du ved, det er sanktionsmulighederne er ikke vilde nok. Og, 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 i, og i de der, nu skal der handling bag ordene, mm -hmm. øhm, udtagelser, der er vi jo helt tilbage i den der Life of Brian med, lad os sætte os ned og snakke om, hvor vigtigt det er, vi handler. Ja, At det er den oplevelse, man har. Når som helst du siger udvalg, så tænker jeg, det er, jo, det er det, man har kaldt syltekrukke i årtier. Ikke? Det er, vi venter lige på en udtalelse, vi vil gerne lige høre eksperternes mening. Samtidig sidder man som vælger og tænker ved sig selv, I må heller ikke handle for hurtigt, fordi hvis I ikke lige sørger for at, at, at lave benarbejdet ordentligt, så får vi en ny knivlov, eller hvad fanden det ellers skal være, af noget politisk magtværk, der ender med at blive trumfet hurtigt igennem, fordi vi skal have sat et plaster på et åbent sår i stedet for lige at konsultere nogen, der kan sy det og finde ud af, hvordan øh, beskytter vi mod infektioner og sådan noget, og så får du bare et gabende inficeret sorg under de plaster, efter du har lavet din lorte hastelovgivning. Men, hvis man nu, lad mig starte et andet sted. Ja, tak. Og omkring den her. Ja. Jeg spiller jo sommerrevy. I sommerrevyen har jeg gjort, ikke at jeg er stor fan af det, men, men jeg kan godt lide traditionen. Ja. Og grund til, at jeg ikke er så stor fan af det længere, det er, at sommer... At sommerrevyer? Ja, det er mere ja. måden at angribe emner på osv. videre. Ja. Sommerrevyen har i mange år været det, at, at, den lille arbejder, ja. ikke? manden på gulvet, ja, ja. kunne tage ud om sommeren, og så kunne han se kendte skuespillere, Ebermanden Arthur Jensen og Dirk Passer og ja, ja. hvad de hedder gennem årene, ja. lave grin med dem, som i gåsøjne undertrykte dem. Ja. Nu var der lavet den her lov om, at... at, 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 at du ved, øh, sommerferien var, var, øh, var, forblev fem uger, hvor man, eller fire uger, hvor man havde håbet på, den var sat op til fire og en halv. Du tænker Hvad på jeg? Som, sommerrevyen som den femte statsmagt. Præcis, ja. ja, det kan du sige. Men du ved, hvor der var et skæld imellem øh, øh, politikere osv. Nu er der så sket det skred. Derfor gjorde man grin med magthaverne, som ja. havde magt og som var, øh, ja. havde politisk indflydelse. Nu er der så sket det, at den magt ligger ikke længere hos politikerne. Nej. Den ligger hos folket. Ja. Folk med stemmeret. Mm. har magten nu. Mm. Altså, der er vi gået hen. Det vil sige, det bliver mere og mere populistisk. Og jeg nævner et eksempel, som jeg har gjort før. Ved et tidligere valg, der sagde Mette Frederiksen, hun ville indføre Arne pension. Så siger, mm. så siger øh, folk, til hvem? Det kan jeg ikke sige. Mm. Men da, jeg vil valgt indføre Arne-pension. Ja. Og alle folk siger, det er sgu nok mig, jeg stemmer på hende. Ja. Det bliver godt. Ja, ja, ja. Så kommer Lars Løkke vi Rasmussen. Have, vi skal have et lønløft, øh, løn, øh, lønløft til bestemte øh, grupper af offentlige ansatte. Ja. Så er der offentlige ansatte, der tænker, det bliver mig, og det bliver mange penge. Og så... Ved samme valg ja. kommer Lars Løkke Rasmussen, så den, der er værende venstreformand, med modtræk fra den borgerlige opposition. Mm -hmm. det, de sad så regeringen på det og siger, det vi kan love, det er, at vi kan love, at vi giver 70 milliarder til velfærden. Godt, Lars. Til hvad? Det ved vi ikke. Nej. Bare 70 milliarder. Ja. Det vil sige, at der sidder en vælger derude med magten og siger, jeg vil gerne have, gå tidligere på pension eller, eller have efterløn, arne pension, eller jeg vil have 70 milliarder til velfærd. Det, det er sådan set bare en gavebrud. Det er her, hvad vil du have? Ja, ja, ja. Og det vil sige, det er vælgeren. Politik er blevet enormt populistisk, derfor er det blevet enormt populistisk at sige, nu er jeg havesminister, jeg er børnenes minister, jeg er sundhedsminister. Og det, som de ikke... Det er, at hvis folk så endelig skal have en ordentlig havmiljø, ikke? Ja. så stiger mælken med, med, så og så meget i, i penge, og så siger folk, så det kan sgu egentlig også være, at det er lige meget. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, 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 Kød stiger så og så meget. Gør noget mm. ved det, men det skal ikke have nogen omkostninger på Lise de andre områder. Lige så snart det går ondt, ja. så, så, er det Og så, og så, og så Men det er også de noget at gøre med, at det er en diffus ting. Havet har jo ikke nogen interesser. Altså, vi har en interesse i havet. Vi vil gerne have, at der er rent vand og et ordentligt havmiljø, og der er fisk nok, og de trives, og naturen er fin og så videre. Vi vil også gerne have billig makrel. Mm -hmm. Altså, du ved, Kan du få begge dele? Kan du få øh, tun på dåse, og samtidig redde delfinerne? Altså, ja, ja. Øh, det, det øjeblik, det, det kommer til de faktiske forhold i jernindustrien. Så er der nogen, der skal ind og finde ud af, hvordan får vi det her til at nå sammen. Ja. Vi har jo set eksempler på det Københavns Kommune, ikke? Mm. hvor enhedslisten har placeret en fagborgmester i en stol, og det øjeblik, de er kommet ind og sat sig i stolen, så de opdagede, at jeg lige pludselig er ansvarlig for et område, hvor der træffes beslutninger, og jeg overhovedet bryder mig om. Jeg har bare ikke nogen løsning på, hvordan vi gør det bedre. Så nu kommer jeg i protest mod mit eget ressort. Øh, til at sige, øh, det er også forfærdeligt, fordi jeg har glemt, jeg står ikke udenfor og peger ind og siger, I gør det ikke godt nok. Nu er det mig, der skal gøre det godt nok. Nu skal jeg faktisk finde løsninger og ikke bare være den, der peger på problemerne. Fordelen ved at være, erklære sig selv som minister eller politiker for et diffust område, som ikke er mennesker, men som er områder, mennesker interesser i, eller som er en bestemt gruppe af mennesker, børnene, de mm. ældres minister for eksempel, i stedet for bare at blive ældre eller børne-unge minister for eksempel, mm. det er jo at du tækkes både de mennesker, som er meget optaget af det samme område. Vi har snakket meget om havmiljø på det sidste, der har været nogle altså dygtige mennesker, der har fulgt omhyggeligt med i at dokumentere, hvor skidt det står til i bestemte dele yeah. af de danske, de danske farvande. Det, det er næsten omkostningsfrit. I første omgang bare at Det er min nye lidenskab, det her. Mm. For uanset hvad du gør, så kommer havet ikke til at brokke sig. Mm. Giver det mening, hvad jeg siger? Yeah, yeah, yeah. Du taber ikke stemmer fra havet, Altså, der er ikke nogen sillestimer, der lige pludselig ikke længere stemmer på fiskeriministeren, vel? De er sådan set ligeglade. Så du kan slippe afsted med at sige, øh, enten gør jeg det, du synes er det klogeste, og så stemmer du på mig, eller også gør jeg det, som jeg synes er det klogeste, men jeg gør det ikke for dig, jeg gør det for havet. Så uanset hvad, så kan jeg ikke begå en fejl, fordi det er ikke dig, jeg skal gøre tilfreds, medmindre men, jeg gør det. Det er jo dejligt. Hvis, hvis det lykkes for mig, men, så har jeg gjort dig tilfreds, og hvis det ikke lykkes for dig så det er det havet, jeg gør det for, og ikke vælgerne. Win-win-situation, bortset fra, at du mister stemmer, hvis du gør vælgerne vrede. Ikke? Men, men, men det er jo det snedige ved det, det er, jeg er den her kopsminister, og hvis jeg smadrer den, så er det fordi, jeg synes, det er bedst for koppen. Og det skal du ikke brokke over, bare fordi det er din kop, Andreas. Eller jeg, er, ko jeg er koppens minister. Eller også, så skal du være... Med, med jeg spørger min... ikke dig, hvad der er bedst du skal være klar i din udmelding og sige... Det, oh, oh, oh. Du er koppens minister. Ja. Yeah. Du er minister for koppens bevaring. Ikke? Nå ja, okay, så kan jeg ikke smadre så den. Så kan du ikke smadre sig. den. Og det, Men det, er, det mindre, jeg mener, at det er det, der skal nej, nej. til. Nej, nej. fordi når jeg klinker den, bliver det til en endnu bedre kop. Nej, den kan du ikke. Nogle gange er man den nødt kan til kan at prægge jeg... en indianerlandsby ned for nej. at få en kop. Nej, ja, da, det tror det. Jeg hopper på den. Nej, det tror jeg nok ikke jeg gør. Den, uh, den skal du længere ud på landet, landet med, eller Jeg kan bare, jeg kan, jeg kan mærke, at vores issue med det der med at klæde sig selv som øh, minister for et overordnet diffust område, som det er ikke. Det er ikke nødvendigvis sådan, at du og jeg har det samme problem med det. Så nu skal jeg lige aflevere ordet igen og finde ud af, hvad, hvad er dit issue med det? Hvad er din elefant i rummet i forhold til at for eksempel at sige, jeg er havets minister? det ja. lyder jo som en replik fra den lille havfru, ikke? Det er, man siger, jeg vil gerne hvem? redde havet. Jeg hedder Ej, hvem er du? Jeg er havets minister. <laughs> havets minister og jeg er glad. <laughs> ja, så tager jeg lige den op, og så skal jeg nok gøre det færdigt. Jeg gør det hurtigt. Det er det, handler om. Det er jeg vil, vi skal have et bedre havmiljø. Ja. Og det melder jeg ud nu. Det vil alle gerne have. Ja, der er ingen, der vil have et dårligere havmiljø. Du, nu, kan vi ikke, nu kan vi ikke trække den tilbage. Nej. Så skal I sige, at det gør at vi sådan og sådan og sådan og sådan og sådan. Ja, tak. Den første, der siger, at nah, det er ikke det, vi mente, siger, luk røven, for nu har jeg sat mig til troen for det her, er I enige i det? Det er det, jeg mener! Det er det samme med, med vi har trådet fuldstændig tilbage til det sidste emne, vi havde omkring øh, ja. principper og så videre. Så siger, så går det, det her færdigt. Ja. Min øh, kone ville meget gerne have, at jeg sagde, når hun, siger, hun kan godt lide vores podcast, hvad skal I tale om i dag? Ja. Kan I ikke tage det her op med, at der er skimmelsvarm på Rigshospitalet? Så nævner hun et eksempel, hvor regionerne, ja. øh, som er en, en, en politiker. Øh, kommunalpolitikere og så... Det skal vi også have gjort. Der skal ikke være skimmelsvamp. Nej, han, det siger så, han siger så, i interviewet siger han så, da de siger, der er skimmelsvamp på cancer, cancerafdelingen, på Rigshospitalet. Ja. Og han var så blevet præbet af sine, hvad hedder det, spindoktere til at sige, nu skal vi huske på, at, at vi har de dygtigste læger på bør børnekancerafdelingen, og vi har den største helbredelserette i hele verden. Okay, ja. Jamen, der er skimmelsvamp. Ja, nu skal vi bare lige huske på, at vi har de dygtigste læger... Jamen, det er skimmelsvamp, vi taler om. Ja. Hvorfor bliver han ved med at fastholde det? Fordi det er en soundbite, så hvis de skal klippe hans svar ud i en hurtig nyhedsdækning, så kommer han ud med et budskab, hvor han ikke accepterer præmissen for spørgsmålet. Det er nemlig det snedeste, man kan gøre spændmæssigt som politiker, jeg har lært af at se øh, præsidentens mænd, eller West Wing, som den også hedder. Men jeg vil du afviser bare præmissen og det du gør, det er, at du svarer på det, du ville ønske, at jeg dig om i stedet for. Det hvad er jeg. Du, hvad har du tænkt at gøre ved skimmelsvamp? Jeg synes, det er så vanvittigt vigtigt, at vi har Danmarks bedste sundhedsvæsen, og jeg er så stolt af de mennesker, der arbejder i det. De knokler for det, og de fortjener mere i løn. Vent lige lidt. Der er skimmelsvamp på. Jeg synes, det er. Så det er i virkeligheden det samme, man gør der. Det er, så vender du tilbage til. Det her kan du ikke være uenig i. Du fordi, kan ikke være uenig i det. Jeg svarer ikke på dit spørgsmål. Det er fordi, lad os på et område, at jeg en lille smule mere begavet end dig. Det er det eneste. Men jeg kan se et skagtræk længere frem end dig mange områder, modervæs. Så må jeg sige det skaktræk, jeg kan se længere frem et mølletræk. Det er det er selvfølgelig spænd spænd. Altså han er rådet til det. Ja. Men hvorfor gør han det? Det gør han fordi at de samme som han skal tækkes ved at sige vi får styr på skimmelsvampen. Mm. Right? Ja. Det er ikke det er vælgerne. Det er ja. dem som skal vælge ham næste gang. Ja. Og han ved ja. hvis han siger vi rykker alle børn ned et etage ned, hvor der ikke er skimmelsvarm. Ja. Så går det ud over dem med kronisk lungesygdom. Ja, ja, ja. Så bliver de sure. Ja. Så siger han, så, at vi kan godt løse begge dele ved at lave en afdeling herovre. Ja. Den koster 2 øh, milliarder. Ja. Men så bliver vi nødt til at fjerne tilskud til, ja. til, til, til legepladser ja. øh, i, i, i Nørbrugkvarteret. Ja. Så bliver de sure. Det, det, det konstant handler om, det er, at folk vil ikke være med til at betale prisen for det, som det koster at få det, som de gerne vil have det. Altså det, på et sådan et øh Helt privat plan. Jeg har oplevet par, hvor man tænkte, jeres dage er talte, fordi den ene var begyndt at sige om den anden, øh, du arbejder for meget, og du tjener ikke penge nok. Ja. Du kan... Okay, hvad vil du have? Præcis. Vil du have mere fritid, eller vil du have flere penge? Fordi hele den her ting med, at du er her aldrig, og det er også som om, jeg kunne godt tænke mig et liv med færre økonomiske bekymringer. Hvorfor tror du, at din partner er væk? Hvorfor tror du, at din partner er væk? Præcis, ja. Og du, det er simpelthen det er bare princippet i den her ting, der hedder, faktisk så skal vi tilbage til det, som jeg troede på en gang, hvor man siger, øh, folkeafstemninger for eksempel, ja. de, de skal være dobbelt tydelige. Altså, vi skal ikke stemme om, vi vil gerne have, have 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 bedre mad på hospitalerne. Den skal hedde, bedre mad på hospitalerne, men til gengæld ikke nogen tilskud til fodboldforeninger ja, ja. i Jylland. Ja. Du, du bliver nødt til at stille folk, fordi hvis du bare bliver ved med at sige, at vi ikke have det, jo selvfølgelig vil vi det, selvfølgelig vil det, selvfølgelig ja, vil ja, det. Ja. Men, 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 men du kan... Du, politisk er vi simpelthen efterhånden nødt til at sige til folk, du ikke få Hvad er, hvad er omkostningen for det, du forlanger? Præcis. Ja. Og så bliver du nødt til at sige samtidig... Undskyld, jeg siger det, men det er jo fordi, jeg ikke er, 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 er Det bliver du nødt til at sige til Pelle at løsningen er ikke, ja. at vi bare betaler mere i skat, fordi til sidst så har folk ikke lyst til at tjene penge, og så er der færre. fordelt. det er en dårlig løsning for dem, som, som har brug for penge. Altså alle afstemninger, som ikke er valg, der synes jeg, det kunne være fint, hvis vi havde en boks, hvor der ved, ikke? Ja. Det, jeg har den største respekt for folk, som siger, at det ved jeg ikke nok om. Mm, yeah. Ja. Ironisk nok til at betragte, ja. jeg sjældent selv indrømmer, at jeg ikke ved nok om nej, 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 noget, men og så bliver, men jeg har valgt at gøre det i dag, der, der måske, så jeg, så jeg ved ikke de, noget, om det vi snakker om. Bør de politikere, der har taget ansvar, de bliver nødt til, en gang jeg har, det mangler sådan, at folk de stiller sig op og siger, øh, nu synes jeg for eksempel, Stor Bødedag, synes jeg var, var en åndssvag beslutning. Jeg er ligeglad, altså jeg bruger ikke Stor Bødedag sådan noget, for vi er kunstnere og så videre, men, men, men jeg kunne godt lide princippet i, at man sagde, at nu tager vi den her beslutning, den er upopulær og så ja. videre. Men det kunne man tage, have, have, taget til mange meget bedre. Altså, de har lavet, de har lavet et par interessante tv-formater, der undersøgte det der. Det ene af dem var den, hvor de kørte, du ved, folketingsmedlemmer eller andre beslutningsmyndige øh, øh, folkevalgte rundt i en bus mm. til forskellige områder, og til sidst skulle de vælge, i, har, I har råd til to af de her tre sager, eller i har råd til tre af de her fire sager. Ja. I skal, en af dem har I ikke råd til, fordi I har et begræns, det er et nulsomspil. I har et begrænset budget, I kan ikke bare udskrive en større regning. Det har også omkostninger og indkræve flere penge. Ja. Så I skal vælge en fra. Ligesom de lavede langt for borgen, hvor de tog et par uenige, typiske ja, ja. typisk politikere ja, ja, ja. med ud, konfronteret med nogle ting, og så quizzede dem om de faktiske forhold. Ja. Hvilket jo altså, var et program, der ikke kunne blive ved med at køre, for der kommer et tidspunkt, hvor der er nogle af politikerne, der gennemskuer, okay, det bliver bare udstillet, at jeg faktisk ikke har læst op på de ting, jeg skal sidde og tage beslutninger om. Mens andre sjov nok ikke fik credit nok for at kunne deres lort. Når med i den der sammenhæng, der var der, der, der var der kun et parti, der stillede med, sådan som jeg husker det, der stillede med folkevalget, der konsekvent så folk i øjnene og sagde, jeg har sympati for jer, men det bliver jer, ja, jeg sparer væk. Mm. Mens alle andre talte dem efter munden, indtil de sad og skulle træffe beslutningen inden byret, og så de havde det sådan lidt, det er ikke rart, hvem siger det mm. til dem? Mm. Og jeg har jo altid den største respekt for folk, der er klar til at sige, at de vil det ikke. Jeg har nævnt det her eksempel en gang, at jeg så Bjørn K. en tale øh, i en sammenhæng, hvor øh, ja, det var for de danske erhvervsskoler, og så er der en repræsentant for elevforeningen, som er, er repræsentant for voksenlærlingen, der rejser sig op og siger, altså vi, vi får kun Altså, vi er voksne typisk har vi familie og sådan noget. Det er rigtig svært at leve bare af SU. Hvis man nu er i skolepraktik, så får man kun SU, så får man ikke elevløn, og det er meget lavere. Altså, vil du gøre noget for at hjælpe os, så vi kan få flere penge? Og så siger han, nej, det vil jeg ikke. Nej. Og mm. så siger han, fordi det der er der ikke råd til. Men, hvis der var råd til det, så ville jeg stadig ikke bruge penge på det. Der er andre steder, de penge kan bruges bedre. Mm. Jeg er klar over, at det er pissehårdt, men du er midlertidigt fattig, og det har vi alle sammen prøvet at leve af pastapene og ketchup. Og, og tage hjem og vaske tøj. Jeg ved godt det er hårdt når man har en familie, men det stopper på et tidspunkt, og der er andre mennesker der ikke stopper for. Mm. Dem vil jeg hellere bruge pengene på. Mm. Jeg vil hellere bruge pengene på altså kortere ventelister til hofteoperationer. Jeg vil hellere bruge pengene på øh, bedre forhold for en pensionister. Der er en lang række andre områder der er vigtigere. Så jeg kommer til at se dig i øjnene og sige, nej, der kommer ikke flere penge til de mennesker øh, du repræsenterer. Nå! Det var min dørklokke der ringede. Den det kan den her. Er der nogen der gerne vil ind? Ja, jeg håber at min kone hun, reagerer på det. Luk dem ind. Men hvad hedder det? Må jeg sige en ting lige, ja. lige for at gøre det færdigt. Øh, et Pjern kunne jeg virkelig godt lide i mange sammenhæng. Nummer to, hvad var det så for et parti, som, som konsekvent hver gang sagde... Det var Liberal Alliance, okay. der ikke var bange for at se folk i øjnene og sige, prøv her, det forstår jeg godt. Selvfølgelig vil I gerne have, øh, mm. at den her forening den bliver støttet mere, og I gør et rigtig godt stykke arbejde. Men de tre andre sager, vi skal tage stilling til, de nudger jeg bare en lille smule højere hierarkiet. Jeg er ja. ked af det. Jeg kommer til at sige, at det er ja, vi skal spare på. Men kunne Mens også, de andre sagde, hej, var det vigtigt, fordi de, de stod ikke over for alle nej, fire nej, på én gang. at altså, de var rundt og sige, ja. selvfølgelig skal, skal du have penge, Andreas. Selvfølgelig skal du have penge. Du får en bil, du får en bil, du får en bil, du får en bil. Han får ikke nogen bil. Han får ikke nogen bil. bil. Mm. Ja, de tre skal have en bil. De har mere Men det er der, bil. vi skal Og det er jo det, det, er jo det de notser. Enhedslisten, for eksempel. Det kunne lige ja. godt have været dem. Jeg tænkte, da du sagde det, hvad er det ja. for parti? Så tænker det enhedslisten, eller det er det, Det er nemlig reformpartierne. Ja. Det er typisk dem, der står ja. på yderfløjen, ja. som er mindst bange for at, at sige den slags lige ud. Det kan jeg jo godt lide. Vi har jo rospillet dragsted meget i det hele taget, og nu nævner jeg bare lige igen, at jeg, jeg synes, han er politisk konsistent, om jeg er enig med ham eller ej. Så, så hvis du stiller ham på mål for noget og siger, du mente det her i den her anden sammenhæng, hvordan kan du mene det her, så forklarer han det, eller og så reviderer han sit synspunkt elsker det. Ja. Det er sådan, du gør som politiker. Du taler ikke udenom og siger, vi, vi, skal lige huske på, at vi har den højeste helbredelsesprocent af nogle af de bedste mm. læger i landet. Det var ikke det, der blev spurgt om. Nej. Der er fucking skimmelsvamp. Men hvis du kommer til at love, at du gør noget ved det, så står du på mål for løsningen også. Du står, løs for om, øh, står på mål for omkostninger, ja. når du står på mål næste gang, du er på valg for, fik du løst problemet? Ja. Ja. Præcis. Så er det nemmere at tale udenom. Skide godt. Jeg har to jokes til at slutte af. Det var en god runde, det her. Jeg kunne godt, lide, at vi godt lige vi kom her omkring. Det er også en dejlig lang podcast den her gang. Ja. Nej, det er den da ikke. Den er ligesom det plejer at være. Nå. Vi øh, grundige, det er øh, det det, jeg kan lide. Ja, Vi er ja. grundige. Nej. Øh, så og og sundhedens og arbejdernes minister, det handler om at tage, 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 tage sager op, som man så som minister ikke kan løbe op til. Jeg har to jokes. Ja. hvis minister var village people. Præcis. Der er en indianer, <laughs> der er en... <laughs> nej, her. Den er hård. At børn kan meget mere end de selv tror er ikke noget, med det Frederiksen har fundet på. Det har vi, vi vidst i århundrede udtaler flere katolske præster. Ej, den er øh... jeg børnenes præst. <laughs> ja. Nå, den anden, den lyder sådan her. De tre regeringspartier er trætte af at skulle navigere efter populisme og har udarbejdet et nyt fælles politisk partiprogram, som kun har er en formuleret sætning eller retter en formuleret opfordring. Den lyder som så kan I nu for helvede ikke bare stemme på os og give os al magten? Og love, at I vil arbejde noget mere og betale noget mere i skat, så får I alt, hvad I kan forvente jer af et utopia. Som vi siger, efter formand man Mao, Fidel Castro og Kim Il-sung alle gode gange fire. <laughs> Næste historie. Det var meget gode. Det kunne jeg godt lide. Vi vil lige at tage her. Men nu skal vi slå med noget, jeg elsker at snakke om. Det var sidste store historie her, ja. Ja, og det er en dobbelt ting. Og den, ja, vi skal snakke om emnerne. Der spiser vi begge to lille kriser der. Fordi både Tom Brady her er blevet øh, øh, roasted i en, øh, en klassisk øh, roast-udsendelse på, øh, på Netflix. Ja. Øh, og det er jo gået hårdt for sig. Ja. Tom Brady verdens bedste quarterback igennem Jamen, det meste af sin football. karriere for ja. New England Patriots. Der var ikke nogen, der havde spået, at han ville blive en dygtig quarterback. Det endte han med at være. Øh, I hans privatliv, det er måske nødvendigt for lige faktaboksen at sætte det her på plads, der er der sket det, at han har været øh, gift og har familie med den, øh, så vidt jeg husker, brasilianske supermodel, øh, Giselle Bündchen. Ja. Øh, Giselle Bündchen, som de sikkert kalder hende i USA. Og, og der skete det, at han havde lovet at pensionere sig da Patriots var klar til et generationsskifte, fordi han var omtrent 40, mm. og det er over sidste statsdato for en øh, professionel fodboldspiller. Men han mente, at han havde noget godt tilbage i sig, så gjorde han det uden lige at tjekke med sin kone, om det var i orden. Æh, han besluttede sig for at forlænge sin øh, karriere og skrive under med et nyt NFL-hold og spille videre for dem. Det var hans plan, og det blev hun rigtig knotten over og sagde, jeg har ventet og ventet og ventet, og vi har prioriteret dit arbejdsliv, og du havde lovet mig, at der kom et tidspunkt, hvor du ville stoppe, og han havde en fin kontrakt om, at han skulle være tv-kommentator om amerikansk fodbold. Og det ville han tjene masser af penge på. Men hans forfængelighed og følelsen af at være verdens bedste quarterback, der havde noget gas tilbage i tanken, kom til at vinde over det. Og som jeg forstår det, så fik hun nok. Så var hun sådan lidt, det nytter ikke noget, du træffer beslutninger med udgangspunkt i, hvad der gør dig glad, uden i det mindste at tale med mig om det. For hun måtte nærmest høre i medierne, at han havde forlænget sin karriere. Og de er altså gift. Altså. Så, så, så blev de skilt, det er væsentligt lige at vide for den her Rose som Netflix øh, nu er, øh, er, er leverandør på. Fordi øh, Rose programmet det er oprindeligt sådan en komikertradition, ikke? Komikere udsatte det. Ja, ja. Altså, hvis der var en komiker, der havde jubilæum eller fødselsdag eller sådan noget, så samledes man i en af de øh, klubber, øh, der lå på Manhattan, hvor øh, oprindeligt mænd kunne være medlemmer. De findes også i London. Og det er sådan, at hvis du bor uden for byen, så har du et sted, hvor du kan spise et måltid, mødes med nogle venner, holde et møde overnatte, mod betaling alt sammen, men også med fast kontingent. Der findes et sted, der prøver at gøre det samme i København Soho House, der ligger øh, nede omkring Nyhavn øh, et sted. Øhm, og traditionen var så for en af de klubber, Friars Club, at der var rigtig mange medlemmer øh, af den klub, som arbejdede inden for Showbiz, derfor også komikere, så holdt man en gang imellem, så nogle kom sammen, hvor man ligesom sagde, så Andreas. Så fylder, du, øh, så fylder du, 55. Nu skal du æde med her i kniven, og det bliver sjovt, for du er vant til at lave jokes om publikum. Nu laver dine kollegaer jokes om dig. Så det er blevet et overordnet fænomen øh, på tv også, og jeg er medvirket i et format, mm. der trækker på den tradition for nylig. Der er det ved det. Rosen og Tom Brady her, der er næsten 20 mennesker på scenen, som er oppe og fortæller jokes om ham, og ganske få af dem kender faktisk Tom Brady privat. Ganske få af dem. Robert Gronkowski og et par andre amerikanske fodboldspillere. Fyren, hvis job han tog. Hvad er det, han hedder? Bledsoe? Bledsoe hedder han i hvert fald. Den tidligere quarterback for New England Patriots, der mistede posten til Tom Brady. Var blandt rosterne. Men ellers var det primært komikere, der står på scenen. Det er hele setupet. Nu forklarer jeg dig lige. Så er der der lytter. Forklarer lige kort, hvad det vi taler om her. Der vil jeg gerne til og også udstille situationen og dejligt. Ja. Fordi det, som jeg fester mig ved her, det er, at Berlingske skal så skrive om det her, ikke? Ja. Og der, det er så fordi, at der er blevet sagt nogle jokes, som er hårde. Ja. Det ved de godt. Ja. Det er roast. Men artiklen starter ifølge en journalist, øh, som altså hedder Sine Vestermand Kyn. Ja. Sådan her. Mangler Tom Brady penge? Spørgsmålstegn. Opmærksomhed? Spørgsmålstegn. Måske begge dele? Det er ikke til at vide. Alt gik galt, da Tom Brady stillede op til. Og så, så er det bare mere. Nej, det gør han ikke. Han mangler ikke opmærksomhed. Han mangler heller ikke penge. Nej. Det er popjournalistik, ja. det der. Du kan vælge at skrive en artikel, der omhandler, Er det for meget. Ja. Men den her er simpelthen skrevet i et sensationssprog, den her artikel, som irriterer mig. Som går ud på at sige, at den her mis uh, misogyne kommentar uh, blev, Bunsen, uh, blev hjemme i sofaen, af en hovedperson uh, for misogyne kommentarer osv. Uh, uh, nu har jeg set meget af den roast. Ja. Det kan jeg ikke genkende. Nej. Og så skriver hun her. I hvert fald... Og jeg citerer her. I hvert fald beskyldes Tom Brady nu for at ofre sine børns mor til fordel for en flok tredje rangs komikere, hvis punchlines faldt som køleskabe på fortorvet og tværede Tom Brady's manglende intelligens ud under sig, som sportskommentatoren Sally Jenkins skriver i The Washington Post. Ren pop og citerer en, en sportskommentator, som siger et eller andet. Og hvis du viderebringer hendes ord uden kontekst, mm. så går du dig selv skyldig i at og, og, og sige, ja, det, er jo det kan man ikke. Det kan du ikke sige om hende og så videre. Nej. Det er blad journalistik. Ja, ja. Og jeg fucking hader det. Så du kan vælge at lave en artikel, der hedder De der roasts. Skal vi blive enige om, der er grænser for, hvor ja. mange andre du kan inddrage i det? Det vil jeg være med til. Ja. Vi er også enige om, at Tom Brady stiller ikke op i en roast, fordi han mangler penge eller opmærksomhed. Nej, selvfølgelig gør han ikke det. Jeg tror, det er ordnet spørgsmål, det går på hvad motiverede ham til at stille op i det her? Var han ikke klar over, hvad det er, han går ind til? Mm. Fordi jeg personligt har det sådan, jeg, jeg, jeg er ikke uenig i det, det dårlige timing. Altså, jeg er ikke uenig i, jeg, hvis jeg var Tom Brady, så ville jeg nok også have sagt pænt nej i den situation, han stod i. Det, det er hvad jeg mener om det. Men det der med tilbøjeligheden til for eksempel at ophøje en opinionsartikel i en anden avis til her, hvad folk siger, det er noget pis for det første. Det her, det er ikke folkestemningen omkring... Øh, et, et tv-program. Det er en, en sportsjournalists personlige mening, og det bliver også skarpvinklet i sådan et omfang, hvor man tænker, jo mere perfid jeg kan være, jo mere effekt, altså, jo mere effekt har det det her. En samling tredje deres punchlines faldt til jorden og sådan noget. Undskyld mig, har du set Nikki Glaser, der for det første i værste fald er en anden-rangskomiker så, hvis det er det, vi snakker om. Og jeg vil personligt sige første-rangskomiker. I den grad super Hvis du ind. ser hendes indsats ved den her roast, jeg har sjældent set noget så mesterligt inden for genren. Hvad du skal sige i stedet for, det er, det var ikke lige min smag. Præcis. Jeg kan ikke lide genren, hele roast-genren osv. Men at hæve der hendes A, hendes punchlines, faldt til jorden, det er løgn. De var mesterligt skrevet, mesterligt afleveret, økonomiske, så dygtigt lavet. Og at i øvrigt vrænge af folk, fordi du ikke kan lide det overordnede fænomen at sige... Det udstiller mere dig selv, synes jeg. Det, men, men, men jeg vil bare lige sige, overordnet set, da jeg hørte, at Tom Brady skulle roses, der tænkte jeg ved mig selv, det forstår jeg faktisk ikke, han har sagt ja til. Det nej, forstår jeg faktisk ikke. Men prøv at høre, Lasse, det som jeg bare vil frem til, det er, hele den her artikel er så forkert på så mange steder, og giv lige bring bringe den anden op, øh, hvor, hvor, hvor en anden journalist, øh, prøv lige, øh, kan, vi, kan vi scrolle den lidt, sådan, så jeg lige kan se, hvad han, øh, hvad, hvad han hedder, han hedder øh, William, man tror, det er en joke, William, øh, Al hvad står der, Al-Kersi, springer, William Alcácer Springer, det må da være, han må have været det må da være en joke. Nej, det er bare et enestående navn. Godt. Men han skriver så overskriften på hullet op igen. Det kan igen. Være, han kommer fra en familie af er, noget, han, der er det entusiastisk. Uh, Vertusejer med sviner til TV2. Det er sviner? Hvad er det for, for et sprogvalg? Ja. Og, og på, når man så går ned i, uh, i, uh, i, uh, i, i teksten, læser den igennem. Nu har vi, uh, jeg har ikke lige fået indlogget mit, uh, mit uh, password her. Men, men når man så går ned igennem teksten, eller det har Jakob ikke, fordi det er ham, der ikke har password til. Det har jeg til dansk. Ja. Når du så går ned igennem teksten, så er der ikke citeret nogen sviner. Nej. Der er bare citeret, at hun er vred på tv2 over men Det er jo ikke nogen sviner. Nej. Og sviner er et udtryk fra Vest. Nej, det er et lortet udtryk. Jeg er enig med dig. Jeg synes, at den der, det, er ikke en det bryder jeg mig virkelig ikke om. Nej, og, og, ja. og hvad er det for i en artikel? Og det, som jeg bare vil frem til i det her, det er, du må omtale alt. Du må have din holdning til. Øh, til, øh, hvad hedder det, øh, roast-programmet, og, og, Tom Brady's timing i det, og så videre. Ja. Og du må have en holdning til TV2's øh, udelukkelse af storskærmsarrangementer, og så videre. Men lad nu for fuck sakes, hvis du vil lave journalistik, ordentlig journalistik, vær med at forfald til begreber, som, ja, ja. som at du citerer de mest øh, poppede amerikanske værter. Vil du lige finde den her side, hvis den stadigvæk er op at køre? Vil du, vil du, øh, vil du trække rasende.dk op? R-A-S-E-N-D-E. -S e n d e d Lige gang, fordi det er lavet af en, øh, af en, øh, af en entusiast, der selv har hæftet sig ved noget af det samme. Jeg mener, at den hedder Rasende.dk, og, øh, og, og, og det er... Øh, nå, undskyld, nu er vi på Mikkel Rask, kan jeg godt se. Det er da en fejl. Det, det kan være, at han har overtaget... Vi, vi, vi kunne have kommet frem til meget værre end Mikkel Rask. Nå, men Det var fordi, øh, mens han havde... Det kan godt være, at han simpelthen har lagt den ned. Der står også her på en subreddit, der var på et tidspunkt hjemme side, der hedder Rasende.dk, Og det var sådan en entusiast, der bare havde... Øh, trukket feed fra danske nyhedssider, hver eneste gang de brugte ordet raser yeah. i en overskrift. Og hvis der er nogen, der raser over noget. Yeah, fordi jeg synes, det var så sjovt. Så han kørte det, han kaldte rasende indekset. Yeah. En overgang, raseri indekset der bare handlede om, hvor tit bruger I det udtryk? Det er en forslaget journalistik, for eksempel, når man er særlig glad for øh, værbet juble. Øh, at hvis du ja, ja, ja. hvis du har du, er oplevet noget som helst positivt, yeah. og du siger det i forbifarten yeah. øh, til et premierearrangement, så jubler Andreas Bo det her. Yeah. Vi flytter snart ind i vores nye hus. Ja. Jubler, Andreas Bo. Hvordan ser man ud, når man jubler? Jamen, altså, det, det gør man højst på en fodboldtribune. Ja, eller, sådan ja, noget, ikke? Ja. eller Eller hvis du har scoret et mål. Men, men der er nogle ord, der kun optræder i den der sammenhæng, og de irriterer mig. Men det har også noget at gøre med, at... Ej, nu lyder vi jo som de gamle mænd, vi er. ikke. Men, men, men der er noget om, at, at selv de store gamle legacy-medier, altså når vi snakker berlinske politikken, Jyllandsposten osv., men også internationalt, Washington Post, New York Times for den sags skyld, at de er endt med at halse efter, hvor pengene og læserne er henne i et omfang, så de risikerer at komme til at læfle. Så selv berlinske på et tidspunkt overgav sig til en ny form for rubrikker i deres netudgave, som giver dig lige nærkelig informationer nok, men udlader nok til, at du er nødt til at klikke for at finde ud af, hvad det er, det handler om. Og vi er altså ikke helt over i EBB til i udgaven, hvor der står, rasende, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Så er du nødt til at klikke for at finde ud af, hvem er det, der er racene, og hvad er det, der ikke kan være rigtigt. Og hvem Ar, har vi sagt, er det tæt på. Det Men de er tæt på for de andre mediers vedkommende også. Og, og, de har desværre taget en side ud af hele den der opmærksomhedsjagt manual, som resten af nettet er baseret på. Og, og det gør også nyhedsjournalistik dummere, ærgerligt nok. Så er der en modreaktion i form af Zetland og sådan noget, ikke? kan man sige. Historisk set har der også været andre netmedier, der har forsøgt at gøre det samme. Altinget forsøger sikkert lidt at gøre det samme. Ikke? Men, men, det er rigtig ærgerligt, at de alle sammen er blevet til frokostaviser. Altså alle medierne er blevet til frokostaviser. Men det må kunne lade sig gøre. Det her, det er tyttebær. Fucking tyttebær, Jeg gjorde det her, jeg komme med et eksempel. For nylig var der premiere arrangement på, på, på det her øh, roast-program, som jeg har været med i. Roasted, verdens sjoveste ferie. Øh, kan ses på Prime Video. Øhm, og og der, der, bliver jeg for eksempel spurgt til, hvad foregår der derhjemme lige for øjeblikket? Der er noget med, at din kæreste er gang med at skrive en bog. Så siger jeg, ja, jeg har fået lov til at læse over skulderen. Altså, jeg er virkelig imponeret over, hvor godt hun skriver, og jeg kan ikke rigtig fortælle for meget om, hvad den handler om, fordi jeg bliver lidt rørstrømsk. Altså, det, det er en meget personlig bog. Det bliver så til tæt på sammenbrud. Mm. Det bliver rubrikken, jeg var tæt på sammen. Så kom tårerne frem. Altså, du ved, hvor jeg tænker, ej, jeg, jeg, jeg synes, det et... altså, der er nogle meget rørende passager i. Men jeg gjorde netop det for ikke at stå og tude. Og jeg var ikke tæt på... Tæt på altså, du jeg kan næsten ikke forestille mig en mere absurd skarpvinkling. Og det bemærkelsesværdige er, at det går også igen i, i det parlamentariske sprog. Ikke? Altså, der mit yndlingshæde adverbium, når jeg hører det fra en politiker, er dybt. Noget kan ikke bare være bekymrende. Det er Nej. dybt bekymrende. Hvorfor det er det dybt bekymrende? det er ikke nødvendigt at sige dybt, hvis du siger det hver gang. Mm. Hvis du hver gang siger, det synes jeg er dybt beskæmmende for dem. Hvis det, hvis det aldrig bare er beskæmmende, så behøver du ikke sige dybt. Det det ord har mistet sin betydning. Og i nogle sammenhænge er det bare et grimt ord, fordi det er ikke særlig billedskabende, kan man sige. ikke? Det er dybt oprørende. Det kan ikke være oprørende, mens det er dybt. Det, det er to forskellige retninger. Hvis jeg lige må runde den her ikke? Fordi det, det er mit opråb, det her. Fordi at den der verden, hvor folk har været chokerende. Du, ja. You will not believe. Jeg accepterer fuldt ud folk, der har ja. brug for det. Problemet er, hvor går jeg, som ikke bare ikke har brug for det, men som er allergisk over for det, hvor fanden ja. går jeg hen? Jeg læser Berlingske og elsker de der aviser, som bringer journalistik, men her i... i Jamen, de har jo stadigvæk long reads, også de aviser. Altså, jo, men de, det, er, det, de, de, de markedsfører bare sig selv og tjener deres penge. Signe Vestermann Kyn, sk, ja, Vesterman Kyn skriver her, for eksempel uh, i den artikel her, og i et stort interview med Vanity Fair sidste år, fortalte hun, uh, hvad den egentlige årsag til bruget var. Det er Gisele Bynchen. Ja, men Vanity Fair. Skal jeg sgu da ikke citere Vanity Fair? Det nej, er jo... nej, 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 nej det, nu kommer jeg lige til at forsvare det. Vanity Fair er faktisk et eksempel på et af de medier, der skriver om hyggelige artikler stadigvæk. Jeg ved godt, det lyder åndssvagt, men det er ikke et sladerblad. Det er det ikke. Det vil jeg bare lige sige det, skal jeg lige sige. Jeg er selv abonneret på Vanity Fair en overgang. Jeg ved godt, at deres publikum primært er 70% kvinder. Primært det er 70% kvinder. Men de mm. har rent faktisk de der 12 sider lange artikler skrevet af nogle af de dygtigste journalister i USA. Men du har fuldstændig ret i, noget af det er også meget dygtigt skrevne artikler om, hvad der i praksis er slad og stof. Ja. Altså, det skal jeg gerne indrømme. Men, de, men nogle gange er det også bare kritiske artikler. Det, det, jeg mener, det er, det der eksempel, hvor Giselle Bündchen snakker med Vanity Fair, det er ikke to sider eller en halv side, eller vi mødte hende på den røde løber et eller andet sted. Det er 12 sider, der handler om hele hendes karriere og hendes liv og hendes privatliv osv., og, og det, og det er godt skrevet. Det vil jeg bare lige, sige. jeg vil lige, lige tage lige præcis det der Condé Nast. Det har noget at gøre med, at der er nogen... Lige præcis det bladhus. De gør sig umægtigt. Men lad os, du er også 70% kvinde, altså. Lad os ja. se det i øjnene. 100, jeg ja, er 100% 70% kvinde. Det er 100% rigtigt. Bare. Jeg har to jokes på det. Ja. Og det er mig, der... Jeg er glad for, at jeg får lov til at rase af på det Jeg, der. Kæder, jeg er ked af, at jeg lige var nødt til at sige det der. Jeg har abonneret på Vanity Fair. Jeg skal jo, <laughs> også, jeg skal jo også sættes på plads. <hælde> Æ, øh, øh men du har ret i, at det er sladderjournalistik journalistik, og det der med, altså du ved, fordi det er hende, og det er ja. det, det handler om, og når du hiver det ud af den massive kontekst på 12 sider, og bare reducerer det til, der fortalte du en, en hemmelighed for deres privatliv om, hvad der var Det Som jeg så er sjovt nok citerede i begyndelsen af den her historie, og sagde, så vidt jeg forstår det er <hælde> Ja, men øh, vi er også bare menneskelige her, men, øh, øh, nå, men det, det, det er jeg er, det er glad for, at, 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 at jeg skulle sige, uh, correction where correction's you, altså jeg skal også rettes, når, når, det, er når, når, når det er så. Jeg har to jokes her. Ja. Du har jokes, selvfølgelig har du jokes, ja. du er forberedt, det har jeg jo ikke gjort i et halvt år. Jeg skal skrive journalisterne, her Journalisterne bag de nye spændende artikler i Berlingske, Signe Vestermann Kyn og William Als Kersi Springer har netop fået til opgave at skrive en artikel om retssagen mod den person, som i folkemundet kaldes korsørmanden. Overskriften lyder indtil videre som følger. Hvad? Selvfølgelig er han, der gik af skyldig. Hvad tror du selv, mand? Der er flere, der har sagt, at hans øjne bare sidder vildt tætte, som de gør på alle kriminelle. Og han gik med vest, som så bare ikke tilfældigvis ikke var leder. Og til alle, som tror, han er uskyldig, kan vi bare sige, lol, mau. Og de må have spist en BMO. <laughs> Som boldmos, det ja. er, ja, sådan er moderne journalistik i, i Berlingske. Og den fortsætter her. I sit forsøg på at få Berlingskes kulturredaktion til at minde lidt mere om podcasten, det vi taler om, har kulturredaktør Jakob Sten Olsen bedt de samme to journalister anmelde Henry Nathansens klassiske skuespil inden for murene. Held ud overskriften. Øh, hvad sker der lige for diversiteten i det her? Det handler vildt meget om jøder. <laughs> Kæft, hvor jeg er jeg god på jobs i dag. De du er, er bare, god. Æh, du virkelig god. Du er god. Yes. Nå, giv os en breaker, så har vi lige tid til et par korte. Uh, uh, ja, så lad os tage den her først. Det er, uh, det er mere en tendens, tænker jeg, yeah. som vi har været inde på nu. Der er, altså, vi har snakket om Frederik hvad. Nu læser jeg lige rubrikken højt. Video afslører, citat, islamisk iscenesættelse, citat slut, af vælgermøde for kandidat for Moderaterne. Ingen kvinder, muslimsk bøn og koranrecitationer. Og så er der altså nogen, der har øh, for Abdi Nur, øh, Adam Hassan, øh, de har været inde og filme øh, det øh, vælgermøde, han har lavet. Han er kandidat til Europaparlamentet for øh, Moderaterne. Der er kun mænd til stede, og man starter altså med en øh, muslimsk bøn. Og det, det foregår ved, I måske ikke sådan som jeg forstår? Eller, ja. Ja, ja, det forstår jeg også, ja. ja. Nå, det det handler om, det er... Øh, øh, jeg jeg bliver nødt til at spørge, skal vi... Hva, altså, hvad er tolerancen for det her? Fordi der er ikke nogen tvivl om, det er en ting, som vi kommer til at opleve mere og mere. Jeg har kæmpe stor tolerance for det, på én betingelse. Altså, jeg, jeg synes, det er, det er helt fint. Ja. Det, det kan du bare gøre. Så selvfølgelig skal du kunne gøre det som kandidat. På samme måde som vi har et helt parti, der hedder Kristendemokraterne, der træffer en del af deres politiske beslutninger med udgangspunkt i en øh, grundfæstet religiøs tro. Så bare vare -deklarer. mm. så bare deklarere. Bare sige lige ud. Her hvor du får. Hvis du stemmer på øh, den her kandidat for Moderaterne, eller på Moderaterne generelt, så får du et øh, økumenisk parti, som ingen problemer har med at lade religion og politik øh, overlappe. Det er hvad du får. Mm. Og øh, hvis det er det, du gerne vil have, så stem på det. Det er, hvad vi står for. Jeg har kun et problem med det, hvis man ikke siger det højt. Eller hvis man fedter udenom. Eller hvis man spørger Lars Lykke og siger, øh, hvordan har du det med, at en af jeres kandidater til Europaparlamentet har holdt et vælgermøde, hvor der optrådte de her karakteristika, som virker, som om det så politik ind i, i én religion. Mm. Øh, og han så siger, det er vigtigt for mig at understrege, at vi har en af de højeste helbredelsesrater for børnekanser overhovedet i Danmark, <laughs> på grund af vores dygtige læger. <laughs> ja, altså, øh, Du skal bare stå på mål for det. Det er alt, hvad jeg beder om. Du kan, du kan, jo som politiker stille dig op på en platform. Altså, du kan, du kan sige, her hvad jeg går ind for, her hvad jeg vil gennemføre, her grunden til, at jeg vil gøre det. Det kan du gøre. Men sig det højt, og mm. sig det klart. Og, og, det største problem på den her historie, synes jeg er, at uanset om det er hensigten eller ej for kandidatens vedkommende, eller partiets vedkommende, så får det her jo karakter af, det er noget, der jeg ikke skal sige så højt. Og det er derfor, det er blevet filmet med en mobilkamera, som nogen har sendt mm -hmm. videre, så det er kommet ud og i nærheden af en journalist. Fordi åbenbart, så skal det her ikke siges tydeligt. Mm. Og det tror jeg... Ja, det synes jeg er væsentligt. Jeg har to ting, jeg lige vil sige, ja. fordi du er klog. Og om det er tilfældet eller ej, eller om der har været flyers rundt, som sagde, vi mødes ind måske og snakker om politik. Jeg er mega meget muslim, og det er det, jeg kommer til at kæmpe for, hvis jeg bliver valgt ind i Bruxelles. Altså, du ved, jeg kommer til at kæmpe for religiøse overbevisninger og værdier. Ja, det og er det. al politik bliver dikteret af, hvad jeg tror på religiøst. Hvis du siger det højt, men Lars Lykke siger jo netop, ja. spurgt, der siger han ikke, at, at Rigshospitalet har de bedste børnecancerlæger. Han siger, og jeg citerer, jeg har æder med mig, og, øh, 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 ble, ble, altså, Mohammed her, eller Hassan, ja. Øh, Abdi -Nor. Abdi -Nor Hassan er, er her det er også virkelig stigmatiserende af mig. Så hedder han sikkert, øh, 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 hvad hedder det, Abdul eller et eller andet. Det er også lige meget... Nej, han hedder Abdul, men jeg ved ikke, hvordan man udtaler Nej, det. Det skal det jeg gerne indrømme. Det er også pinligt, men det accepterer vi andre jo, kan man ja. jo ligesom sige. Hvis, ja. hvis dit navn kommer fra en anden kulturkreds, så accepterer du også, at jeg er sådan et... Har you pronounced it Lassie, like the collie? What is that? Ja, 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 ja. Så, så jeg kalder mig altid bare for øh, øh, Larry når jeg er okay. i USA, for eksempel. For det er L det samme navn. dejligt, at du lige redder mig. Der er berømt svind, international filminstruktør, der hedder Lasse. Det kender de altså godt. Alt jeg alt hørte en podcast på vej til, der omtalte en øh, dansk tankeatlet, der hedder Henrik til fornavn. Og fordi der er amerikanere, der lavede den, så bliver de bare ved med at sige, har det benavnet sig Henrik? Heinrich. Og så sagde de oh. bare Heinrich resten af vejen. Oh, oh, oh. Altså, Ærgerligt. det er fordi, det er, sådan lidt, det, det, er nok sådan, man udtaler det. Det er jo ikke helt forkert, det er det samme navn. Lars Lykke siger, jeg har æder med mig blevet kaldt ud, fordi øh, øh, Harsen her er blevet kaldt ud som taler til det der. Ja. Hedder den officielle historie. Han har ikke noget med det at gøre. Der er bare nogen, der har arrangeret et, et vælgermøde om ham. Det er så tilfældigvis en moské og kun for mænd. Okay. Nej, og der skulle bes bø en bønd til indledning. Ja, ja. Men, men, han kom bare sådan set op. Nå, never mind. Lars Lykke siger så, der er der også mange gange, jeg har optrådt for, for Landbrugsrådet, eller jeg har optrådt i Rotary, Ja, ja. også kun mænd. Ja. Altså hvad fanden? Det, det. Jo, men stod der nogen ved døren og sagde du kan ikke komme ind her, ved du er landmand. Stod der nogen? Ja, det stod der måske ved Rotary. Det kan der godt være. Det er jo lidt af en Der kan det godt være, du sagde, at du er medlem? Rotary har en kvindeafdeling, så det er jo kun for mænd. Ja, ja men det er også det jeg mener. Ja, og det kan ja, det kan, ja, ja, det kan jeg godt se. Det, det der det bliver der bliver det. Men, men, et, bund men igen, du skal bare bare deklarere det. Du skal bare sige ja. Men det kan du ikke, fordi det som der er i den her sammenhæng, det er du har diversitet på din stemmeseddel. Ja. Altså fordi du gerne vil have de stemmer, som, som der er i diversiteten. Ja, ja, ja. Og, og, og problemet er bare mere. at det her, det er jo ikke noget med andre religioner. Det er jo ikke sådan, der er, der er kinesiske osv. Det er jo, fordi vi skal acceptere, at folk, som er muslimer, er meget mere praktiserende i deres religion, end vi er i kristendommen. Generelt set. Ja, det er igen der, jeg tager det der forbehold. Binge jo noget, der hedder kristendemokraterne. Altså, som i en del sammenhænge, øh, træffer deres beslutninger med udgangspunkt i, øh, det var hvad Gud ville foretrække. Det hvad Jesus ville have gjort. det... Mm -hmm. så det, det jeg siger bare, det, det, igen, det, det, må du godt, du skal bare sige højt, det er det, vi står for. Ja, og bare det er derfor, højt, høj, det er det, vi står for. Og det er derfor, jeg gerne vil have, at Lars Lykke for eksempel siger, ja, det er der plads til i Moderaterne. Det kan du 100% stole på, det vi er vi okay med. Der skal være plads til alle mulige ting, også ting, jeg er uenig i, så i praksis ved du ikke, hvad du får. Altså, så skal der bare sige det, mm. hvis det er det, ikke? Det er, nej, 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 altså, vi er så meget af en blank slate. At, og det sker jo typisk desværre med nye partier, det er, det, det tiltrækker også folk, der har det sådan lidt, når det herover, I tror på det samme som mig, for I ved ikke nu helt, hvad det står for, det ved jeg heller ikke. Så vi kan alle sammen være med til at skrive det på tavlen. Det er jo, altså, det er jo nydeligt portrætteret i, hvad er det, sæson 2 eller 3 af Borgen, hvor hun starter sit eget parti. Mm -hmm. er, det, er, det første sæson? Ja, jeg kan ikke huske det. Hun forlader, hvad der i praksis er det radikale, og svarer, hvad der, øh, starter, hvad der i praksis svarer til et nyt midterparti. Det kunne være Moderaterne. Det hedder Moderaterne. Og et, af, og et, af, problemerne er, at på et tidspunkt, der er hun nødt til ligesom at sige, prøv at høre, hvis øh, det her, det er ikke et parti, for alle jer, der følger partiløse, som har savnet et sted, kunne gå hen og sige, Nå, men så er det nok her, man tror på det. Vi mener faktisk noget. Mm. Så nu skrider I lige alle sammen, og så finder vi ud af, hvad, ja. hvad, hvad partiet står for. Så kan I komme, hvis I er enige i det. Mm. Det er ikke mig, der skal være enige med jer, mm. for jeg startede partiet, så det er, det er lidt topstyret. Det er, mm. altså, det, er jo, det er jo typisk det, man finder ud af. Du starter med en idé om, det her det er ligesom demokratisk. Det er en snakke. Det er en debatklub. Vi starter et samtaleforum mm. i stedet for, for at finde ud af, hvad vil folk lige? Om det er Paul Nyrup, der tager rundt med sin bog og ligesom siger, jeg møder den almindelige dansker for at finde ud af, hvad de mener. Eller om det er Lars Løkke, som starter, hvad kaldte han det, samtaleforum, eller hvad fanden det var, hvor alle tænkte, prøv at du er i gang med at lodde stemningen for at kan jeg starte et parti, der i praksis er en personkult. Det ikke? politiske mødested. Ja, det. Er politiske mødested. Ikke? Um, det her, det er, hvad man risikerer. Og det risikerer de alle sammen. Når de risikerer alle sammen på et eller andet tidspunkt, lige at skulle finde ud af, Hey, er der en fyr, som siger, at du kan have en SS-uniform på, uden nødvendigvis at have været kriminel? men, men, det, ja. men det, men det, men det jeg mener, det det her, det er lige Og der har det. det også sådan, det må du godt sige! Det må du godt sige for alternative fyre Deutschland. Du skal bare sige det så højt, at alle kan høre det. Men det gør bare de jo ikke, det. fordi det her det er jo ikke noget mod raterne. Det her det er jo også Socialdemokratiet, og det er jo Venstre. Det er, al altså, det er jo folk, ja. det er jo, de vil gerne have de der stemmer fra folk, som ikke er etniske danskere. Ja. Men de vil ikke være ærlige omkring det. De accepterer nogle små ting. Altså, det er motivspekulation, og jeg tror, du måske er ret, men hvad ved jeg? Nej, men det, det, jeg jeg er altid jeg, nervøs ved det, der man siger, det er derfor, du gør det. Nej, nej, men, men jeg siger bare, du bliver nødt til i al fremtid, og tage en principbeslutning om det der. Hvor meget Jamen, er der vil egentlig. du acceptere ja. af, af det her? Ja. Øh, hvor meget giver vi køb? Nå. Det, Nå, men, altså, det, altså, der har jo været eksempler på, at det har, det har, det har, det har ført til krusninger i overfladen. Ikke? Mm. Som jeg forstår det, så forlod Pernille Rosen kranz i Enhedslisten til fordel for Socialdemokratiet, fordi hun havde et problem med, at Enhedslisten opstillede Asmar Hamid, der ikke vil give hånden til mænd mm. på grund af sin religiøse overbevisning. Mm. Og der havde hun det sådan. Det er ikke, hvad jeg mente, vores parti skulle stå for. Vi har altid været netop de sekulære. Det er os, der med, altså, du ved, mm. med, med gamle Marxis-ord, sagde, at religion er opium for folket. Mm. Det, det er noget, man bruger til at bedrage folk og til at trække dem i den forkerte retning, så mm. de ikke ser det Man lover dem et bedre liv efter døden, så man kan tillade sig at udnytte dem, øh, mens de er her på mm. jorden for eksempel. Ikke? Og det gælder al religion, så vi er dem, der er skeptiske over for al religion. Det der dur ikke. Det er ikke i overensstemmelse med mine min ideologiske overbevisning, mm. så nu hører jeg åbenbart til et andet parti. Mm. Ikke? Så, så det der, altså du ved, konsekvenserne af den slags, så og i øvrigt også konsekvenserne af at opdage, venlig lidt, der er nogen, der tror, at de hører til her, og så kan vi ikke rigtig finde ud af, man gør de det, fordi vi er så nye, at vi ved ikke rigtig, hvad vil det sige at høre til i vores parti. Igen, Lars Lykke skal bare sige, det kan du 100% stole på, vi er partiet, der også har kandidater, der holder vælgermøder, hvor kvinder ikke er velkomne. Mm -hmm. og, og så kan du ikke tilbyde ham at vaske sig ren i dit eget snavs. Og ligesom sige, ja, nogle gange holder jeg da også møder kun for mænd. Hvad fuck, sagde du? Det er da også et problem. Det går da ikke tingene bedre, Lars mm. Løkke. Så skal du da holde op med at holde vælgermøder med rotary. Mm. Og sige, det gider jeg kun, hvis damer også må komme ind og med folk, der ikke er medlemmer. også. Mm, altså, du ved, mm, mm. vi har jo tværtimod snakket om, hvordan alle partier, de fisker lidt støtte her og der ved at lave erhvervsklubber, hvor du kan betale for at få særlig adgang mm, til magthaverne. Det er da også bekymrende. Du kan da ikke sige, det gør alle de andre også. Jo, mm. jo, men det er ikke det, vi snakker om. Vi snakker om, at det er en god idé, at nogen gør det. Og lige her, ja, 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 ja. Og det er det, det samme her. Ja. det er. Selvfølgelig kan du gøre noget, som jeg for eksempel synes, det synes jeg ikke er fedt. Men så ved jeg, at jeg ikke skal stemme på jer. Så skal jeg ikke stemme på dig, eller jeg skal ikke stemme på Moderaterne. Mm. Jeg er ikke enig i den måde at knytte religion og cirkulær demokrati sammen. Jeg bryder mig ikke om det. Lad os lige slutte den af med at sige, at grunden til, og jeg elsker din viden, eller grunden til, at at Pennel tegn, forlod enhedslisten udover uh, uh, at Asmara stillede op. Mm -hmm. Hvad? <laughs> var det, det? det ved jeg, ikke. jeg prøver at lære noget. Sådan ser jeg ud, når der er noget okay. jeg ikke ved. Det lyder interessant. Det er var at, uh, at hvad hedder det, den officielle forklaring var det med Asmara. Ja. Uh, som jeg jo uh, alle kan forstå, at uh, hun var for uh, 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 muslimsk. Ikke alle. Åh, oh, det var hun. Ej, der var og så hva ja ja, og så det er den eneste sag den anden, men den den, den, den uofficielle forklaring var, som er knap så sympatisk, det er jeg, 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 har alligevel været her 8 år, så jeg, går for, jeg falder for rotationsprincippet, og hvis jeg gerne vil være minister, så bliver det ikke i det her parti. Det var, det var, en, det var man, må ikke, man må ikke sidde i, øh, i Folketinget i mere end syv år af gangen, så skal man springe en valgperiode over, før man må præcis, blive ja. valgt ind igen. Sådan er det jo listen så du ikke vokser sammen med stolen, og det havde Benille rosengræns faktisk lidt lyst til. Og, det ja. er, <laughs> du må ikke blive levebrødspolitiker, ja. som det hedder. Så. Og så er der, som du siger, også det ved det, at der er nogle partier, hvor du simpelthen, jamen, så må du se muligheden for at blive minister ud af vinduet, hvis du ikke skifter over til et magtparti. Og det er typisk, ja, præcis. Og, der var altså hele børnebanden nærmest skrev jo fra SF til Socialdemokraterne, da det viste sig, at SF i høj grad er præget af folk fra min forældres generation. Altså du ved, velmenende akademikere, der er medlemmer af Louisiana, og men, humanister, og heller lidt til den side. Ja. Og de ville bare ikke give afkald på magten. Og valgte Nette Wilhelmsen i stedet for, der kom ind, bumpede alt, hvad hun så, skred igen, og så måtte de samle stumperne op. Ikke? Og det har Pia Olsen dyr gjort dygtigt, skulle man helst så sige, ikke? Jo, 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 men hun altså, er sikker men den anden forklaring på at Pernille kan tegn det var, at hun egentlig hed øh, Pernille Rassenfis Gøjl. men så gik hun til numerolog. Sådan! Jeg kan lide det. Og ved du, hvem der også har været til nomolog? Øh, Det har øh, Alexandra. Alexandra. Alexandra har været til, jeg, har været numolog, til ja. Så hun hedder ikke længere Christina til mellemnavn. Ved du, hvad hun hedder nu? Hvad hedder hun nu? Emilia, med H. E-M-I-L-I-A-H. Nå! Emilia, nu kommer tingene til at gå rigtig godt for hende. Og det, som det simpelthen bare handler om, det, det, er, utroligt, det er utroligt, at hun mødte en dansk prins, som borgerlig Hongkong-borger, øh, med det håbløse navn, som klodser om benene i sin tid. Ikke? Der, tænk på, hvor hun kunne have drevet det til, hvis hun bare havde Emilia fra, fra starten. Ja. Altså, øh, den grumme, grumme skæbne, det har været for hende at blive gift i et kongehus. Nej, altså. Men så bedre sent end aldrig at få det rigtige navn nu. Altså, hun, nu kommer det til at godt. Hun kunne have været IT-milliardær i ja. dag, hvis det ikke havde været for det latterlige navn. Lige præcis. Nogen, der sluppet for at møde... Øh, og jeg kan hende. så sige, at jeg har faktisk taget et brevkursus i nomologi, og her til en afslutning i vores udgave af podcasten i dag, Elefanten ja. i rummet, kan jeg fortælle, at min første kunde i min øh, nomologbiks, det er remmer, som gerne vil udgive en, øh, en poetisk øh, digtsamling på vers. Og derfor så Det har jeg ikke jeg på værst, det gør det ikke, men derfor, jeg har skrevet digte, det vil jeg gerne Derfor har jeg givet ham det nye navn, Lasse Rima, i stedet tak, for... Tak, jeg elsker det. Øh, øh, så han har, jeg har fjernet det M, og nu bliver du en succesfuld poetisk øh, rimsmed. Tak skal du have. Værsgo Lasse. Det er også en til en. Nej, nu, du skal ikke lave sådan en impro-leg med mig, hvor du siger... Og det vil han gerne synge en sang om. <laughs> det, det vil jeg ikke. Ved du hvad, jeg, har, jeg er jo sådan et menneske, som er meget interesseret i øh, alt, hvad der er sådan et okult, da jeg var... Ni år gammel. Ja, jeg læste alt, hvad jeg kunne komme i nærheden af om parapsykologi. Så vidt jeg husker, står det øh, i fagbiblioteket under 1365, som er en underkategori under psykologi, sådan nok. Der finder du både alt om numerologi, du finder også ting om ufor, for eksempel, og sådan noget. Det står der omkring, så vidt jeg husker. Mm. Øhm, det er mange år siden, så med forbehold. Øhm, så det var som niårig, jeg for eksempel gik rundt og regnede folks værdier og personlighed ud på baggrunden. Men jeg skal lige bede om dit fulde navn satte jeg mig ned og regnede på det og slog op i min bog, som jeg havde lånt over på biblioteket om numerologi. Jeg var ikke klar over, at der noget voksne er også tog alvorligt. Det viste sig, da jeg blev voksen. Der er nogen, der først opdager det som voksne og tænker, nej, man kan pendulere over ting for at finde ud af, at den her lader Chris god for mig. Lad os spørge pendulet. Ja, ja. Seriøst, jeg ja. pendulerede som niårig, også fordi Tornes Ikke så. Jo, jo, jo. jo. Ja. Nå, men øh, der er en undersøgelse, der efterhånden er tre år gammel, som jeg bare lige vil fremhæve, og det vil gøre os rigtig upopulære at sige det her højt, men det er forskningen, som nu citerer jeg bare lige undersøgelsen, ikke? som har påvist en, øh, en korrelation imellem at tro på astrologi og narcissisme og lav begævelse. Og det betyder ikke, at alle, der tror på astrologi, er narcissister eller dårligt begavet. Men når man kigger på gruppen af amerikanere, der tror på astrologi, og gruppen af amerikanere, der ikke gør, så er begavelsen, altså intelligensen, er lavere hos dem, der tror på astrologi, og tilbøjeligheden til narcissistiske stræk højere. Og det gælder, som jeg kan forstå det, øh, per association også for nomologi. Og, og det er jo forestillingen om, at vi små mindre end myre, der kribler rundt på en kedelig planet, der tilfældigvis havde omstændighederne for at opretholde biologisk liv, skulle være så væsentlige, at det påvirker vores personlige liv og retningen i livet, vores stjerner, hundredvis af lysår henne, har befundet sig i forhold til den planet, vi står på, på det tidspunkt, hvor lyset ankommer til planeten. Ikke engang der, hvor stjernerne er på det tidspunkt, hvor vi bliver født. Altså, vi er så væsentlige, at vores liv skulle være påvirket af, hvor himmellemmer der intet har med os at gøre, som ingen naturkræfter. Øh, du ved, ikke påvirker os med nogen naturkræfter, som tyngdekraft eller noget som helst andet. Altså, at vi skulle, eller stråling, eller hvad fuck det skulle være, at vi skulle være på nogen måde væsentlige nok til at påvirke os. Og måske gælder det samme numerologi, ikke? Det er, åh, oh, bogstaverne i mit navn gør en væsentlig forskel. Hvad, hvis du kigger bare en lille smule kritisk på det, så lyder det absurd, ikke? Det lyder mærkeligt. Det er, altså... Jakob, giver du selv en afsluttende trailer på? Fordi det er... Og så lige, kan vi lige få Ben Engelbrechts berømte ord Altså, børsen er ved at brænde ned. Hvorfor står du og bruger din tid på sådan noget <laughs> Og det var faktisk omkring show, artiklerne omkring Tom Brady og færdshusholderen, som er sure over, at man ikke må vise sviner. Ja. Fordi det, du lige sagde her, omkring lige hen med folk, der tror på det der... Nej, jeg citerer bare noget. Jeg forskning. citerer bare. Må jeg have lov til at sige word, altså? Og det er, kan du bruge om den tid, vi lever i, altså? Ja. Altså, øh, en mange levende til kritisk tænkning. Nej, en, en også en, ved det, her. det er et studie fra marts 22, øh, svenske forskere, lavere intelligens, højere narcissisme, mange levende til kritisk tænkning. Men det siger jeg kun, fordi jeg ved. <laughs> Flyvende, Lasse. Tak for den her udgave, den 24. udgave af Elefanten i rummet. Jeg hedder Andreas Bo. Jeg hedder Lasse Remmer. Husk at lytte med næste gang. Det kan kun blive bedre. Er det ikke rigtigt? Det kan kun blive bedre. Jeg synes, det var, det var virkelig godt i dag. Ja, men det kan stadig kun blive bedre. Når alle folk bliver narcissistiske, så er det gode ved det hele, det er at så har folk også, som overhovedet som, som faktisk ikke tænker på os selv. Altså. Vi, vi, vi beskuer stort set verden kun fra andres navle, og ikke fra vores Jamen. egne. Altså, nok om, hvordan du har det. Skal vi snakke lidt om mig?